Udvalgets høring om, hvordan online-porno påvirker børn og unge. Dagens tema har flere gange været på ligestillingsudvalgets dagsorden. Blandt andet har vi i forvejen et møde med foreningen Mediesundhed for børn og unge, som også er til stede her i dag. De fremlagde nogle interessante, men også bekymrende resultater fra forskningen. Det er blandt andet på den baggrund, at udvalget har valgt at arbejde videre med emnet på høringen i dag. En gang var porno noget nysgerrige børn og unge kunne finde som et blad under sengen, når mor og far ikke var hjemme. Men i dag har rigtig mange børn og unge under 18 år fra børneværelset direkte og hurtig adgang til eksplicite videoer og pornografisk materiale døgnet rundt via computer og smartphones. Noget af indholdet, som de unge støder på via nettet, kan være decideret voldeligt og dybt grænseoverskridende. Som forældre kan det være svært at tale med sit barn om det, og det kan være svært overhovedet at få viden om, hvad ens barn har set og hvordan det påvirker dem. Man kan derfor som forældre sagtens føle sig magtesløs over for problemet. Målet med ekspertmødet i dag er derfor, at vi hæver blikket lidt og ser udfordringerne fra oven. Hvad er egentlig fakta, når vi taler børn og unges forbrug af porno? Hvor meget ved vi om, hvordan online porno påvirker børn og unges opfattelse af sig selv, deres seksualitet og selvværd, og hvordan det påvirker deres syn på krop og køn? Og endelig, hvad kan og bør vi gøre ved problemet som forældre, som skole, som samfund og fra politisk side? Det er nogle af de spørgsmål, vi håber at komme omkring i løbet af høringen i dag. Samtidig vil jeg så også sige, at de to timer, vi har til rådighed i dag, slet ikke er nok til at gå i dybden med emnet. Men jeg håber, at oplæggene i dag vil præsentere os for nogle vinkler, vi kan arbejde videre med i ligestillingsudvalget. Jeg vil gerne byde særligt velkommen til dagens oplægsholder, som er til stede via Teams og her i salen. Tusind tak, fordi I har fundet tid til at komme og gøre os klogere. Jeg vil også gerne sige velkommen til de udvalgsmedlemmer for ligestillingsudvalget og SRSR-netværket, der deltager i dag. Med i salen har vi af folketingsmedlemmer Birgitte Vind fra Socialdemokratiet, Fatma Øtten fra Venstre, og særligt tak til jer to, som har stået for planlægningen af høringen. Så har vi også, det har vi så ikke nu, men hun kommer nok, Karen Ellemann, og så har vi Astrid Karø fra SF, og så er jeg her selv, Heidi Bank fra Venstre. Og via Teams har vi også nogle folketingsmedlemmer. Det er Mette Gjerskov fra Socialdemokratiet, det er Birgitte Bergman fra Konservativ Folkeparti, og det er Marie Krarup fra Dansk Folkeparti. Endelig også velkommen, varmt velkommen til jer, der er kommet herind i dag, som tilhører, og også velkommen til jer derude, som følger med på tv eller via Folketingets hjemmeside. Inden jeg går til dagens første oplægsholder, vil jeg lige minde alle om, at I skal huske at tænde jeres mikrofoner, når I taler. Det er hensyn til både dem, der er med via Teams, og hensyn til tv-serierne, der følger med derhjemme. Med disse ord går vi videre til dagens første oplægsholder. Det er Kasper Schmidt, som er adjunkt ved Aalborg Universitet og Ph.D. i klinisk medicin. Kasper er med via Teams, og Kasper vil gøre os klogere på, hvad porno egentlig gør ved hjerner, også børns. Værsgo, Kasper. Ordet er dit. Mange tak for den fine, udførlige introduktion til os alle. Jeg vil komme med et oplæg her i forbindelse med den her dag, som vi er til og høringen i dag. Og det handler der om både evidens omkring problematisk pornoforbrug, men også hvilke implikationer, der kan ligge herunder. Jeg vil kort disponere 4 pointer for dagen. Først vil jeg komme ind på noget omkring, hvilke overlap, der eksisterer på tværs af forskellige afhængighedsformer herunder problematisk pornoforbrug og ludomani. Dernæst så vil jeg komme ind på WHO som et politisk organ, og hvordan diagnostisk klassificering fungerer ind over systemet. Jeg vil have en tredje point omkring børn og deres potentiale for at forandre hjernen meget effektivt, og til sidst lukke af med fremtidsperspektiver. Så første pointe her, det er, at noget af det, som er etableret i den videnskabelige litteratur herunder hjerneforskning omkring et problematisk pornoforbrug, det er, at der faktisk er adskillige overlap til andre afhængighedsformer. Jeg vil fremhæve et studie, som er blevet foretaget inden for hvordan vi som mennesker processerer belønning, altså både hvordan vi forventer det, og hvordan vi oplever belønning. Og bemærkelsesværdigt omkring problematisk pornoforbrug her, er at i 2017 blev det dokumenteret, hvordan at folk, som er afhængige af porno, og som
ligesom har det her problematiske forbrug, de er specifikt gearet mod at søge erotisk belønning. Præcis ligesom at spilafhængige, eller det vi i Danmark kalder ludomaner, også er det med spil. Så der er altså sådan en form for belønningsspecificitet, kan man kalde det. Altså en gearing mod, at man skal have en specifik type belønning for at blive tilstrækkeligt mættet. Og på den måde så er der andre eksempler også i den videnskabelige, neurovidenskabelige litteratur på, hvordan pornoforbrug og det, som går under paraplybetegnelsen compulsive sexual behavior disorder, altså har forskellige diagnostiske og adfærdsmæssige overlap med både stof- og adfærdsafhængighed i forbindelse med, hvordan vi som mennesker processerer belønning, altså hvordan vi rent kognitivt og tankemæssigt forholder os til belønning, både i vores måde at forvente belønning på og opleve belønning på. Ja, så den næste pointe, jeg har, det relaterer sig til World Health Organization, som på tværs af landene i verden har et diagnosesystem eller en diagnosemanual, som går under navnet ICD. Det står for The International Classification of Diseases. Og den er på vej i sin 11. reviderede version og træder i kraft formentlig her 1. januar 2022. Og jeg vil komme med en pointe i forhold til, hvordan det ser ud i landet lige nu, både i, hvad kan man sige, i regi til WHO, og hvordan det ser ud i Danmark. Det er nemlig sådan, at problematisk pornoforbrug, det kører ind under en diagnostisk, hvad kan man sige, klassifikation, som hedder Compulsive Sexual Behavior Disorder, eller CSBD. Og i 2018, der blev den optaget i den kommende version som en såkaldt impulskontrolforstyrrelse. Og impulskontrolforstyrrelse er ganske kort ting, der naturligvis er relateret til en hæmmet impulskontrol og inkluderer diagnoser såsom pyromani, altså det at tvangspræget eller impulsivt at sætte ild til ting og føle trang til det, og trichotillomani, som er det at føle trang til at hive hår ud af hovedet. Og det er altså ikke ligefrem det, vi forbinder med deciderede afhængigheder. Hvis vi spoler tiden tilbage, så dengang vores spilafhængighed eller ludomani også blev optaget i diagnosesystemet, der blev det faktisk sat ind under samme diagnostiske kategori, altså en impulskontrolforstyrrelse. Og den pointe, jeg ønsker at understrege her, det er, at i takt med, at vi med mere og mere, i takt med, at forskningen akkumuleres og at evidensbasen den bliver større, så får man også, hvad kan man sige, nuancerede og sofistikerede metoder at reklassificere de her behørige fænomener på. Og med andre ord, så betyder det, at det, som kaldes ludomani her i Danmark, i 2013 faktisk blev reklassificeret fra blot at være anset for at være en impulskontrolforstyrrelse til en reel adfærdsafhængighed. Så den er altså, ligesom CSBD er i dag og herunder problematisk pornoforbrug, været kategoriseret som en impulskontrolforstyrrelse på linje med de her andre, altså pyromani og trichotillomani. Så der er for mig at se et argument for, at det ikke er usandsynligt, at CSBD herunder problematisk pornoforbrug med tiden, ligesom ludomani, også vil blive rekvalificeret som en adfærdsafhængighed. Og det har blandt andet med det første argument, jeg kom med, altså den første pointe i den videnskabelige litteratur, begynder der at blive klarlagt større overlap rent diagnostisk. Så det kan man sige er det, man kan kalde for en top-down-proces, altså at videnskabsfolk og hjerneforskere osv. undersøger et fænomen, prøver at fastsætte hvad rent mekanistisk, hvad der er på spil her, for så at kunne regulere i sidste ende på det. Men der er også et bottom-up-perspektiv. Det er nemlig de kvalitative udmeldinger, som kommer fra dem, som hævder at kæmpe med nævnte fænomener. Og det er for mig at se helt afgørende, at vi i den, hvad kan man sige, regulerende indsats tager udgangspunkt i, hvad der sker fra gulvet, altså fra bunden. Det er nemlig på baggrund af de talrige udmeldinger fra folk, som får problemer med XYZ, nu taler vi om problematisk pornoforbrug, at professionelle, altså psykologer, psykiater osv., begynder at tale om det fra et fagligt perspektiv, og fra de faglige perspektiver ofte søger penge til
at udforske tingene, altså at bedrive forskning på området, og fra den forskning vil man så forsøge i sidste ende at skabe bedre behandlingsmuligheder for de her personer, som kæmper med nævnte fænomen. Så på den måde så må forskning altså i mine og forhåbentlig også langt størstedelen af alle forskers øjne være direkte informeret af den kliniske praksis, altså det, der sker på gulvet. En tredje pointe, jeg vil tage frem i dag, det handler om børns plastiske hjerner, det vi kalder neuroplasticitet, som er hjernens potentiale for at forandre sig selv. Det er nemlig sådan, at børn er langt mere modtagelige over for læring end voksne. For eksempel så som 6-7-årige, der har børn langt flere neuroner, altså nerveceller i hjernen, end voksne. Og det er simpelthen noget, som sker rent biologisk for, at børnene kan suge læring til sig. Og et eksempel på det, det er, at en 2-årig barn, som rejser med sine forældre til udlandet, i langt de fleste tilfælde lærer sproget og tilegner sig sproget flydende langt hurtigere end de voksne. Så på den måde er der en overensstemmelse mellem, hvor stort potentialet for foranderlighed er hos børnene og i børnenes hjerner, og hvad der rent faktisk sker i praksis. Og det er også med den her note, at jeg er gået ind i den her debat personligt og i den her forskning, fordi når vi kobler det sammen med fænomener som spilafhængighed, altså ludomani og pornoafhængighed, jamen så er det en helt anden form for cocktail, kan man sige, vi lige pludselig implicerer børn i, netop fordi deres potentiale for at forstå, og ligesom at forstå belønning, er så meget mere modtageligt, ligesom det er mere modtageligt for at forstå læring og at tage læring til sig. Og alt afhængig af, hvor børn befinder sig i deres seksuelle udvikling, så kan det her med at blive eksponeret for porno, som for eksempel 6-årige, jo være alt fra overskridende, grænseoverskridende, traumatiserende, men også hvis man ser det lidt ældre, som rent faktisk stimulerende. Ja, så for mig at se, så kan jeg slutte den her korte præsentation af med at sige, at det er altså baseret på det, der vides den tilgængelige videnskabelige evidens, at der i mine øjne er grund til skepsis over, at små børn har en ubegrænset adgang til pornografi. Og for mig at se, ved at inddrage politiske organer som på dagen her, så bliver jeg personligt meget begejstret for at kunne forsøge at imødegå nogle af de mulige risici, som jeg som fagperson ser eksisterer inden for det her forskningsfelt, både fra toppen i den videnskabelige litteratur, men også fra talrige beretninger fra bunden med personer, som bliver afhængige og øger risikoen for det, men også fra bekymrede forældre, som kontakter. Så det, jeg vil sige tak for jeres opmærksomhed på dagen her, og jeg kan forstå, at der er mulighed for en spørgsmålsrunde nu. Ja, tusind tak for det, Kasper. Og det er godt at få lidt fakta på bordet her til at starte med. Og vi går lige videre til et spørgsmål. Og Birgitte Vind, du er først på spørgelisten. Ja, tak for det. Og tusind tak, fordi du stiller op til den her høring. Det er vi rigtig, rigtig glade for, med den viden, du kan bidrage med. Jamen, du kommer faktisk ind på noget, det jeg gerne vil have spurgt om. Så bare lige en uddybning, hvis du vil det. Altså, det er jo dybt bekymrende, det du fortæller om den påvirkning, det har på også små børn eller mindre børns hjerner. Nu nævner du, synes du nævnte 7 år som en mulig alder. Og vi ved jo godt alle sammen, at børn er særligt disponible, jo yngre de er for impulser. Har du mulighed for at sige lidt om, hvilken betydning har det for børn? Altså, hvilke negative konsekvenser har det? Og kan du også sige lidt om vi har den... Har vi viden nok til at råbe vagt i gevær og til at sige, at vi skal gøre noget, vi skal beskytte børn? Tak. Birgitte, tak for dit spørgsmål. Jeg lukker lige for min lyd, så jeg ikke får ekkoet her. Jeg synes, det er et meget vedkommende og relevant spørgsmål, men jeg må starte med at lave en ansvarsforskrivelse, fordi jeg er ikke ekspert inden for det her. Der er faktisk ganske, og nu kan jeg kun sige mig bekendt, ganske lidt eksisterende evidens på børns effekter af porno, og heldigvis for det. Og det skyldes, at det er enormt svært at lave, hvad kan man sige, etisk forsvarlig forskning, som har med eksponeringen for børns pornografi, altså børns eksponering af pornografi at gøre. Så man kan sige, det argument, jeg stiller op,
det er sådan set evidens, som foreligger i forhold til børns neuroplastiske potentiale, at deres potentiale for læring er langt større, både når vi kigger på praksis og ser alle vores samfunds smukke, dejlige børn udvikle sig med stor hast lige fra de bliver født, og så sammenholde, hvad kan man sige, den viden, vi har omkring børns udvikling med den viden som, og den videnskabelige litteratur, som eksisterer inden for afhængigheden. Og den er ikke foretaget på børn. Det vil ikke være forsvarligt for mig at se at lave studier, hvor man, som det jeg viste før, giver erotiske belønninger til små børn. Så det er et utroligt vigtigt vedkommende spørgsmål. Men jeg kan ikke give et kvalificeret svar, og mig bekendt er det svært at give det på nuværende tidspunkt. Så det her, det er altså, hvad kan man sige, spekulativt. Men der er meget anekdotiske, hvad kan man sige, fortællinger om bekymringer, som jeg som forsker møder fra folk fremmede, som kontakter mig, ikke også. Ja. Tak for det. Og så giver jeg ordet videre til Mette Gjerskov fra Socialdemokratiet. Tusind tak for det, og tak for et meget interessant oplæg. Som jeg forstår det, kan du ikke sige noget om, hvad porno som sådan har af indflydelse på børns, skal man sige, seksuelle og kønsmæssige udvikling. Men du sammenligner det med spilafhængighed. Og hvis det ligger over i spilafhængighed, betyder det så, at man ligesom spilafhængig også har risikoen for at blive afhængig af 117 andre ting. Er det den forhøjet risiko, vi også skal bekymre os om? Tak. Godt spørgsmål. Tak for det, Mette. Det jeg kan sige her, det er, at jeg forelagde et par studier, som sammenligner, hvordan man processerer belønning inden for henholdsvis spilafhængighed og problematisk pornoforbrug. Og det, som de studier viser, er rent faktisk en belønnings, det jeg kalder en belønningsspecificitet. Altså, at belønningen ikke er generaliserende, så den belønningssøgende adfærd ikke alene er generaliseret, men er specifikt fokuseret på the drug of choice, så at sige. Så i det her, altså i den spilafhængige tilfælde, vil det ofte være gambling, hvad end det foregår på casino eller online, og for den problematiske, den med problematisk pornoforbrug, vil det ofte være at opsøge porno på nettet, ikke også? Men jeg skal lige lade mig spørge afklarende med det, bare lige for at være sikker på, at jeg forstår spørgsmålet. Prøver du at få afklaret, hvorvidt der er, at det andet også gør sig gældende for hos børn? Det jeg tænker på, det er, når det er så svært at sige noget om børns seksuelle udvikling, konsekvenserne af porno, men om man ud fra de mønstre, der er, den plasticitet i hjernen, man kender, kunne sige, jamen her er så faktisk også en risiko for, at man så udvikler andre afhængigheder. Men det der forstår på dig, at normalt så bliver afhængigheden inden for the drug of choice, uanset om det er spil eller stoffer eller porno. Er det sådan, det skal forstås? Jeg skal lige have det sidste igen. Altså, at man ikke kan sige, at man så automatisk bliver eller har større risiko for at blive afhængig af andre ting, men at det bliver, kan man sige, på det område, hvor man er startet med afhængigheden. Fordi det er jo lidt vigtigt for os at vide, jamen, hvad betyder det for børns udvikling? Har de nemmere ved at blive afhængige af stoffer, eller har de nemmere ved at blive spilafhængige, eller andre ting, altså, der kan påvirke hjernen, fordi den har brug for at få de her, drugs, ud af den afhængighed, de har. Ja, det er et godt spørgsmål, hvorvidt man så kan sige, at der øges en generaliseret risiko for, at man så udvikler afhængighedsbetonet adfærd, sådan helt generelt. Det er ikke noget, som jeg har evidens for, og jeg er ikke selv forsker inden for børns udvikling. Grunden til, at jeg tager den her pointe med omkring børns neuroplasticitet, det er for at understrege vigtigheden af, at det her det handler ikke kun om, for mig at se, at skulle regulere hos en teenager.
Grunden til, at jeg personligt er gået ind i det her med stor vigør, nu er jeg selv far til en dejlig pige på 2 år, det er fordi, at pornoindustrien, som er så ekstremt stor, det er en stor industri i USA, i Spanien, i mange andre dele af verden, den er så voldsom for mig at se som første møde med, hvad kan man sige, et syn på, hvad intimitet er, hvad seksualitet er. Og for mig at se, så er det helt uforholdsmæssigt, at for eksempel et barn på 6, måske endda yngre, skal så let tilgængeligt kunne eksponeres for noget, som har så store følgevirkninger, som vi kan se hos voksne senere i livet. Og pointen med at tage børn ind og deres neuroplasticitet er så at sige, det er kun en gisning, men vi kan desværre kun gisne om, hvad der sker i børns hjerner i forhold til porno. Giver det mening eller afklarer det spørgsmålet? Det tror jeg, det gør. Det giver rigtig god mening. Tak for det. Og så giver jeg ordet videre til mig selv i forhold til noget af det, du nævner i forhold til den her plasticitet og den måde, som børn i den her 6-7 års alder, hvordan de hurtigere sådan set optager ting og lærer ting. Kan du fortælle lidt om det her med, når børn møder ting, de ikke forstår og som er grænseoverskridende? Og jeg ved godt, det ikke er dit specifikke forskningsområde, men du ved trods alt mere om det, end vi gør herinde. Kan du fortælle lidt mere om, hvordan det så påvirker, når de møder det her, der så er grænseoverskridende? Altså, der må være forskel på at møde noget, som er positivt og rart, og så noget, som de slet ikke forstår, og som virker grænseoverskridende. Jeg synes, det er endnu et glimrende spørgsmål også for dig, men jeg er desværre ikke personen, som med merit ligesom kan give det fyldestgørende svar her, om andet spørgsmål er enormt vigtigt. Altså, nu er jeg selv psykolog og har primært med voksne at gøre, så jeg vil faktisk helst, hvis så frem du er komfortabel med det, at en af de andre meget dygtige, som sidder i panelet, får lov at byde ind med svar her. Ja, og ved du hvad, det har jeg faktisk lige fået at vide, at det vil Kuno Sørensen, der er psykolog, godt. Men jeg ved ikke, om vi skal vente til dit indlæg, og så gøre det, når vi når dertil. Men i hvert fald, nu skal jeg lige se en gang. Ja. Men i hvert fald tusind tak, for at du tog dig tid til os at besvare nogle spørgsmål, Kasper. Og så og tak, og fortsat god dag, ikke? Og så iler vi videre til næste oplægsholder. Det er Heidi Als Ringheim, som er formand for foreningen Mediesundhed for børn og unge, og som også er seksolog. Og som jeg tidligere har fortalt, er det netop i møde i foråret med Mediesundhed for børn og unge, som har inspireret os til det her ekspertmøde for at komme lidt dybere ind i emnet, som egentlig er ret stort. Så med de ord, så får du ordet, Heidi. Tusind tak for det. Og så skal vi lige se, kommer der en præsentation op her? Det ville være super fedt, men jeg kan sådan lige starte, mens den kommer op med hurtigt at sige, hvordan får man puttet 20 års oplevelser, erfaring, viden, kompetencer ind i bare 10 minutter med det her fagområde? Altså det er næsten helt umuligt, og jeg har simpelthen revet mig selv i hårene for at skulle lave det her oplæg i dag, selvom at det sådan hører med til, hvad det er, at ligestillingsudvalget gerne vil høre fra mig, men også med udgangspunkt i den rapport, som snart udkommer fra Mediesundhed for børn og unge side, sammen med en masse rigtig kompetente mennesker. Men det, jeg har fået tildelt af emnet, det er sådan, at hvad er omfanget betydning af børn og unges brug af online porno? Og det vil jeg simpelthen skynde mig at gå videre med, altså hvis jeg ellers skal finde ud af for den her. Sådan der. Der er mange, der ikke kender. Nå? Okay, det var fordi, jeg havde klikket den. Sådan der. Vi er en NGO, almennyttig forening, og har eksisteret i en del år, men har kun fokuseret på børn og unge her de sidste par år. Og det, vi ser som vores vigtigste formål, det er at indsamle viden i form af teori, evidensbaseret forskning om børn og unges seksualitet, men sådan i særdeleshed med henblik på, hvad der findes ude på det digitale i forhold til også
det, der har en pornografisk karakter. Og det er, fordi vi ønsker at klæde de voksne i samfundet bedre på, og der kan vi se, at vores rapport jo tydeligt viser, at det her, det er simpelthen noget, der går under de voksnes radar i forhold til børn og unges hverdagsliv med porno. Og så tager vi lige. Det er godt. Ja, jeg har tænkt mig simpelthen at gå lige på og hårdt. Så næste slide kan vække anstødet at give ubehag, og bare roligt, jeg viser ikke billeder. Men jeg har sådan lige taget lige et forside på en af de store pornosider, for at I ligesom lige kunne få en lille fornemmelse af, hvis det er, I ikke allerede har det, og ved, hvad det er, der er derude. Da jeg sad og skulle lave det her oplæg, så tænkte jeg, hvad var min første seksuelle oplevelse, eller sådan fornemmelse af en eller anden slags. Og det var sådan den helt klassiske med som 9-årig, at jeg legede doktor med en kammerat hjemme hos dem. Fuldstændig uskyldigt og med god tone, og vi styrer selv, hvad vi vil eller ikke vil. Men i dag kan det være, at de popper ind på sådan en forside, og det her, det er alle de ting, der var på den her forside med billeder. Og hvis I tager den første, så kører den simpelthen som en film, der kører. Og det er så en kvinde, som man ser bagfra, og hun bliver simpelthen i høj hastighed anal penetreret meget voldsomt af manden. Og hun siger de her ord, please don't come inside me, I'm begging you, oh God, son, fuck your stepmommy, don't tell your father about this. Og det kan være helt normalt at komme ind, og så er der nogle af de andre der, ikke? Anal, det skal gøre ondt. Og det er nogle af de der scenarier, som vi synes, det er simpelthen for meget, at de kan komme ind og se det her, og det er for voldsomt for dem. Så vi går videre her hurtigt. Og så hvis vi lige husker, at... sådan der. Det her som sex og samfund, de her tal, at 99% af vores unge drenge og 86% af de unge piger mellem 15 og 17 år, de har simpelthen set porno, inden de har sex første gang. Og vores undersøgelse viser også, at det pornografiske, som de ser, præger dem rigtig meget i forhold til, når de skal have deres første seksuelle oplevelser. Og de er også meget skuffet, mange af dem, over deres første seksuelle oplevelse, fordi den lever slet ikke op til pornoen. I kan måske allerede mærke, at pornoen er den her meget højpotent cocktail, især til en barnehjerne, som Kasper jo har givet udtryk for, men også til en unge hjerne. Og pornoen er jo altså blevet meget, meget mere grov og hård og voldelig end tidligere. Der var ugens rapport, da jeg var yngre, som jo bare er, det er jo ingenting i sammenligning med det, der er i dag. Og de store børn og især unge, de ved meget mere om porno, end de voksne gør. Og der er rigtig meget international forskning og studier, der peger på, at børn præges af det digitale indhold, som er pornografisk karakter, og det kan have en negativ effekt på dem, deres syn på krop, køn, seksuel, social adfærd osv. Og vores nye undersøgelse, som er ved at blive færdigskrevet som rapport lige i øjeblikket og udkommer om lidt over halvanden måneds tid, den understøtter faktisk meget af det, der ligger af forskning og studier derude. Vi har forskellige eksperter, der har haft fokus på det her med porno, hvordan det indvirker i deres fagområde. Så for eksempel har vi Janus-centret med Mimi Strange ved roret, som har udtalt en bekymring i forhold til pornoforbrug, at det er steget, og også at det er yngre børn, som får adgang til det. Og hun har udtalt det her for en del år siden. I dag ved vi, at børn de får deres første smartphone, når de er 6-7 år, og det vil sige, så har de adgang til faktisk alt, der er derude, hvis ikke der er nogen regulering. I forbindelse med, at jeg reflekterede over mit oplæg og hvad jeg skulle sige til jer i dag, så kom jeg simpelthen sådan til at tænke på, at vi har jo en straffelovparagraf 232, og det er jo vores blufærdighedslovgivning. Så tænkte jeg, kunne man sådan lige stille sig det spørgsmål om det, at børn de bliver eksponeret for online porno, at det er en blufærdighedskrænkelse et eller andet sted? Og kunne man ligesom forestille sig, at de her pornosites uforvarende kommer til at være blotter for børn under 15 år, som har fri adgang til deres sites? Bare en tanke. Men vores rapport viser, at vores undersøgelser viser, at og det er jo de 15-18-årige, de har fået en stemme igennem det her, så det er simpelthen dem, der har fået lov til at tale. Porno er til stede i de unges liv. Det tror jeg ikke kommer som en overraskelse for jer, men den er til stede i deres hverdagsliv og i et stort omfang.
Og langt de fleste unge ser og forbruger porno faktisk også på et dagligt eller ugentligt plan. Og når man arbejder med afhængighed og så videre, så ved man også godt, at der er noget af det, der ligesom tænder ind i det her med, at det er noget, der man bruger ofte. De finder det selv, eller det er pornoen, der finder dem. Jeg vil godt lige sige, at jeg laver lige en begrebsafklaring i forhold til porno, fordi vi er kommet med nogle definitioner her, og det har jeg heller ikke tænkt mig her. Det kommer i rapporten ud fra de gængse modeller, der er i forhold til at definere porno. Vi har bedt de unge selv om at definere det i rapporten, og også give en forskel på sex og porno fra deres synspunkt. Men her i mit oplæg her, så bruger jeg porno sådan lidt bredt som en samlet betegnelse for digitalt indhold af pornografisk karakter. Det kan både være billeder, der dukker op på de sociale medier, men det kan også være de direkte porno-sites, som de kommer ind på. Og det er også der, at børnene de finder dem, eller at de her sites og alt muligt finder dem på alle mulige måder. Der er mange, der føler sig afhængige af porno, siger de. Og børn og unge, de støder på porno i skolen, eller bruger porno på en, eller ser det på en enhed, der er lånt af deres skole, altså hvor de har fået den med hjem. Det her, det er nogle af faksene fra undersøgelsen. De har totalt fri adgang til porno. Det tror jeg ikke kommer som en overraskelse, men når man begynder at høre nogle af alle de her forskellige faks, der er omkring det, så kan det godt være, at man tænker, okay, en femårig, der har fri adgang til noget af det her, og de rent faktisk også kommer ind og ser det. Det er et problem. Vi har lige været på Godmorgen Danmark med en mor nede fra Roskilde, hvor hun har to sønner, der i en alder af 4 og 6 har set det. Storebroren har vist det til den lille, og der har været store problemer i familien af forskellige slags. Og det her, det er en ressourcestærk familie, der har oplevet det her. 71% de har set porno, inden de fylder 15. Gennemsnitsalderen på vores undersøgelse, den er en lille smule højere end det, der er i udlandet. Den er 12,8, men tænk lige over, at det er under den seksuelle lavalder, at den her eksponering er. Og det er både piger og drenge, som ser porno. Og de støder meget ofte uønsket på porno. Det vil sige, at der er ikke nogen samtykke fra den unge. Og det er på nogle af de her sociale medier, de støder på den. Så, de præges, og der er nogle af de der forskellige steder, hvor det er, de også fanger ind i det, eller det fanger ind i dem. Skal vi se, hvad siger tiden her? Jeg har et par minutter tilbage, ikke? Ja. Der er mange af de unge, som ser porno, og de ser det meget ofte. Og vi kan se i vores undersøgelser, at der går cirka 1,5 år fra de har stiftet bekendtskab, til de bliver det, man kalder en fast bruger. Det her, det er ikke tænkt som, at de nødvendigvis er afhængige af det, men de bliver en fast bruger af det. Og der er 7% af de 12-årige, der ser det fast og ugentligt. Det er altså en meget ung alder, ligesom at være en fast seer af porno. Jeg scroller lige hurtigt igennem nogle af de her slides, for jeg vil godt lige videre til nogle af vores cases her. Men det påvirker altså de unges tanker og adfærd, og I får jo de her slides, så I kan se dem. Ja, de bliver tilgængelige for jer, så I kan se nogle af de andre tal, der kommer her. Ikke? Der er mange, der sidder alene med deres tanker og får brug med porno, og hvis det er, at de har haft nogle voldsomme oplevelser, så er det jo selvfølgelig bekymrende, at de ikke har nogen at gå til. De taler helst med deres venner omkring det, det er der jo ikke noget unormalt i. Men det er jo lidt problematisk, hvis det er, at de har været udsat for noget, især i en ung alder, at de måske ikke har en voksen, som de i al fortrolighed eller tryghed kan tale med. Jeg kan se, at der er 30%, der ikke ønsker at tale med nogen af dem. Og familien er no-go, og jeg tænker, det er fordi, at vi som forældre ikke har været gode nok til at begynde at snakke med dem. Fordi hvis vi allerede har dannet den der tryghedsbro inden, så tror jeg også, at de vil snakke om det. Vi har en Fie Sommer, som sidste år stod offentligt frem og sagde, at hun som 10 år, i 10-årsalderen, var begyndt at søge porno og nærmest blev afhængig af det, og det har ødelagt hendes sexliv, siger hun. Så er der en Christian, en ung mand, som er afhængig af porno, og det her, det er noget af det, han oplevede, at han fortalte så sin mor det, og han fortæller lidt om, hvordan at det påvirkede ham socialt, men også, at når han var i skole, var han nødt til at gå ud og onanere, mens at han var i skoletid. Og det er også noget af det, vi ser i andre undersøgelser, at det påvirker deres fokusevne. Det trækker enormt meget båndbredde, kan gøre i hvert fald. Ikke? Og vi ser jo også, at pornoen, det er jo blevet sådan en normalisering i en ungdomskultur, som måske går lidt hen over hovedet på mange af os voksne.
Det er sådan, at vi kan se i rapporten, at vi stiller spørgsmål ind lidt forskelligt, og vi har forskellige tematikker, som vi ser på. Og det er sådan i slutningen af rapporten, at de bliver spurgt lidt ind til deres brug af pornoen, og om de ligesom selv kan styre det, kan man sige. Ikke? Og der er 20% af dem, der føler, at de er afhængige, og det er faktisk hver fjerde dreng, der føler, at de er afhængige af det. Nu... Sådan der. Vi har talrige, den er filfølende, den her, eksempler, både fra vores foreningsarbejde, workshops, som vi har holdt, vores rådgivningslinje, hvor der kommer cases ind, fortællinger ind med børn, som når man kigger på det, så virker de faktisk som om, at de er blevet traumatiseret i visse situationer, og forældre, der ikke ved, hvordan de skal håndtere det, og der rådgiver vi dem og hjælper dem sådan, så de forstår, hvordan de kan tage en god snak med dem om det, når det er gået helt galt, og selvfølgelig også, når det er gået helt så galt. Der er stadigvæk nogle udpluk af her. Det her, det er et fælles anliggende. Og nu er jeg lidt grov måske at sige, at hvis ikke at vi handler nu, så ender vi med, eller måske er vi der allerede med en generation, der er endt ud i en form for drukkultur. Og det her, mit ærende i dag, er at kigge på de kritiske aspekter. Fordi i rapporten, der har vi både positiv og negativ. Men i dag, der er det jo for at rise de ting op, som er noget udfordringer og problematikker for os. Og det er derfor, at jeg stiller skarp på de ting, som er uhensigtsmæssige og negative i forhold til børn og unges meget lette adgang til porno. Og det er altså et fælles anliggende, og det tror jeg, at I vil se igennem hele oplæggene her i dag, at det ikke er noget, vi kan bare skyde over på skolen, eller forældrene, eller behandlerne, eller jer politikere. Det er simpelthen et fælles ansvar, vi har her, for at kunne gøre noget ved det, inden det bliver alt for slemt. Og afslutningsvis, så har vi nogle anbefalinger til nogle indsatser, som vi... det var så den næste, der kom lidt for hurtigt. Nu skal vi ikke lige hoppe ind i din kone. Sådan der, sorry. Den er ikke til at styre, den her. Godt. Dem kan I se bagefter. Og hermed tusind tak, fordi I kom her i dag og var med til at sætte spot på det her. Og tak til ligestillingsudvalget. Jamen, tak for et oplæg, der sætter tanker i gang igen, vil jeg sige. Vi venter lidt med spørgsmål og går videre til Kuno Sørensen, som er psykolog og tidligere børnepsykolog ved Red Barnet. Og du vil i dag fortælle os om børnenes perspektiv fra hvad hedder, eller hvad børnenes perspektiv er fra en psykologs perspektiv, hvis jeg skal sige det helt rigtigt. Men ordet er dit. Godt. Tak for det, og tak for invitationen med at deltage. Den meget opmærksomme deltager kan se, at jeg lavede en slåfejl. For citatet, som jeg har sat ind her, det er faktisk fra 1888. Næst efter kønsdriften er af de menneskelige drifter, jernbanedriften, den, der sætter de fleste lidenskaber i bevægelse. Og det var vigtigt at have med at gøre, at det handler jo ikke så meget om porno, men det handler om, hvad det er, porno sætter i gang hos os, og hvad det sætter i gang hos hvem, som vi skal have perspektiv på. Grunden til, at jeg er inviteret med her, det er, at jeg de sidste 20 år har arbejdet i Red Barnet i forhold til det, der hedder seksuel udnyttelse af børn online, altså børnepornografi. Og i den forbindelse, der modtager Red Barnet rigtig mange anmeldelser af pornografisk materiale, som er krænkende, som er ubehageligt, som er modbydeligt og alt muligt andet, som ikke nødvendigvis er med børn, men fordi den, der har set det, har oplevet det så grænseoverskridende som voksen, at se det, at de synes, det her, det må stoppes, det må vi gøre noget ved, I må gøre noget ved det. Så det er jo de dele af den pornografiske verden, som også er krænkende og stødende over for voksne, som det er vigtigt, at vi beskytter børnene mod. Og så kan vi altid diskutere det her med kønsdriften og seksualiteten og lysten og alt det andet. Hvor går grænsen så imellem det, som er menneskeligt smukt, og hvornår kommer det over i den ene af skalaen, hvor det bliver det grimme, og nogle af de eksempler, som du gav på, i forhold til, hvad man støder på, det er der en hel del af online. Det, jeg vil sætte fokus på, det er aldersgruppen før puberteten, fordi at der kan selve
pornoen virke utrolig meget mere grænseoverskridende og voldsom. Børn kender til kærlighed, de kender til omsorg, de kender til nærhed osv., men det har en helt anden betydning for dem før puberteten, end det vækker, når man kommer op i puberteten. I kender os alle sammen selv, da I kom i puberteten, de ændringer, der skete rent følelsesmæssigt. Og det betyder også, at når man ser noget af den voksne seksualitet i pornoen, så har det også en anderledes følelsesmæssig indvirkning, end det har, når man er et barn. Fordi når man er et barn, så har man ikke forståelsen af, hvad det egentlig er, man kigger på, og hvad det er for noget, man bliver udsat for. Heidi havde allerede, og vi har ikke aftalt det, men lidt om, hvordan er børn i øvrigt beskyttet i forhold til voksenkontakt. Fordi der er en sådan generelt samfundsmæssig enighed om, at børn har ikke godt af at opleve voksen seksuel ting. Vi har den med voldtægt, at for voldtægt og et andet seksuelt forhold end samleje, der straffes med fængsel ind til 12 år, den der har samleje med et barn under 12 år. Og der diskuteres i øjeblikket, om den grænse skal hæves til 15 år for børn under 15 år. Og så netop den paragraf, som du også havde med, Heidi, den, som ved uanstændigt forhold krænker blufærdigheden, straffes, hvis forholdet er begået over for et barn under 15 år med bøde eller fængsel ind til 4 år. Så vi har sådan en generel opfattelse af, at vi ikke skal udsætte børn for noget, der er blufærdighedskrænkende, grænseoverskridende på det seksuelle område. Der er en gammel paragraf, som ved den store revision for en del år tilbage blev bibeholdt, fordi den siger, at den, som sælger utugtige billeder eller genstande til en person under 16 år, straffes med bøde. Så det er kun, når der er et kommercielt perspektiv inde i det. Så det vil sige, at man kan godt, og det kommer så i konflikt med den paragraf før, hvornår er det en blufærdighedskrænkelse at give et pornografisk billede til et barn under 15 år. Hvis man tager penge for det, så er det i hvert fald strafbart. Men hvornår bliver det så en blufærdighedskrænkelse? Og så har vi selvfølgelig den paragraf, der beskytter børn mod at blive pornomodeller, altså at blive optaget, inddraget i voksen seksualitet og få det filmet osv. Så det gode spørgsmål er her, kan vi også via lovgivning beskytte børn i forhold til den blufærdighedskrænkelse, som det jo netop er, at blive eksponeret for noget, de ikke har bedt om, og som måske, eller især, de slet ikke har lyst til. Men når børn, der ikke er kommet i puberteten, de støder på voksen seksualitet, så støder de på noget, som de ikke har følelser omkring på samme måde som voksne. De har ikke en forståelse af, hvad det handler om, sådan anden end på det abstrakte plan. Fordi alt det omkring kønsorganerne, seksualitet osv., det er jo noget, som de ved, at andre er optaget af. Det er noget, der har stor værdi. Et af de mest udbredte bandeord hedder fuck på dansk. Jamen, hvad er det for noget? Hvorfor er det det ord, vi bruger? Jamen, det er, fordi der er så meget værdi ladet i det med seksualiteten. Og det fornemmer børnene også. Og når de så ser noget af den her voksen seksualitet, så bliver de nødt til at sætte det ind i en meningssammenhæng. Vi kan ikke gå rundt og opleve noget, hvis ikke det giver mening. Vi prøver at finde mening. Og hvis ikke vi kan finde umiddelbart mening, så bygger vi vores egen teori på, jamen, hvad er det for noget? Og når børn de eksponeres for seksualiteten og sådan noget der, så kan det være meget skræmmende for dem. I mit arbejde, der støtter jeg på at høre om en 10-årig pige, som var bekymret, fordi hun syntes, at hendes brystvorter var begyndt at vokse. Og det var der ikke andre af piger i klassen, der havde. Så ledte hun efter nogle svar online. Og det, som hun støtte på, det var så, som jeg har skrevet det meget pænt, nogle skræmmende billeder af, hvad en kavalergang kan bruges til. Og det kunne hun slet ikke have. Og det var jo rigtig svært for hende, fordi jamen, hun vidste jo godt, at det, hun havde lavet, det var ikke noget, som man sådan lige kunne snakke om. Så når nu det er så meget ladet med spænding på den ene side, og så meget med tabu, hvor går man som barn så hen og fortæller om sine oplevelser? Det betød for hende, det var mareridt om natten. Hun havde svært ved at sove. Hun kunne ikke koncentrere sig osv. Fordi
at det var forbudt, det var skamfuldt, det hun gjorde, og det var samtidig forvirrende og skræmmende, fordi, jamen, hvad var det for noget? Så for børnene, det der gør det skræmmende, det er jo, at de kan se de voksne, de bruster, de stønner, de skriger, de gør alle mulige meget voldsomme ting, når vi er henne i den grove ende af porno. Og de forstår ikke, hvorfor. Jamen, slås de? Eller er det, fordi de ikke kan lide hinanden? Hvad er det? Hvad er det, der sker? Hvorfor ser deres kroppe så mærkelige ud? Fordi de kan ikke forstå den måde, de bruger kroppen på. Er det ikke ulækkert, at de stikker sådan nogle ting ind? Altså, hvorfor gør de det? Altså, det må være ulækkert. Fordi at børn før puberteten jo ikke har de samme erotiske følelser, som vi spejler os i, når vi ser noget tilsvarende som voksen. Og så stiller det selvfølgelig også spørgsmålet for sådan nogle børn, men de voksne, jeg kender, gør de også sådan noget? Og de ved samtidig, at det er tabu, og de har ikke lyst til at spørge eller snakke om det. Så det, som det kan føre til for de børn, der kommer ind i det her, det er jo altså flashbacks og mareridt, at det er en ubearbejdet oplevelse. Fordi vi ved, at når der er noget, der er skræmmende eller chokerende, så har man brug for at bearbejde det, man har brug for at tale om det, for at få dæmpet bivirkninger i det. Det kan føre til en ukoncentreret hverdag. Det kan også føre til en ambivalens i forhold til at se mere. Jamen, hvis jeg opsøger det igen og kigger på det, så kan det være, at jeg bedre kan forstå det. Så kan det være, at jeg bedre kan få en forklaring på, hvad er det for noget. Og det kan føre, det er i hvert fald mit bud på det, til den her afhængighed. Fordi det er ikke den seksuelle belønning, de får ved at gå ind og kigge på det, når de ikke er kommet i puberteten. Men det er den nysgerrighed, de søger at få tilfredsstillet på at finde en forklaring. Finde ud af, jamen, hvad er det for noget? Og hvis jeg ser mere, kan jeg så bedre forstå og finde ud af, hvad det er. Og den her psykiske mistrivsel, som det kan føre med, altså det kan føre til for nogens vedkommende mere isolation og indlukkethed, fordi de har svært ved at koncentrere sig osv. Men det kan også være, at det fører til den mere udadrettede, altså aggression og vredesudbrud, at de bliver irritable og lignende. Og så endelig det, som også Kasper var inde på, jamen de billeder, som prænter sig ind her, de oplevelser, der er her, er det så noget, som sætter sig i forhold til nogle urealistiske forestillinger om, hvad er det så, man selv skal ud i ved sin seksuelle debut? Har der plantet sig nogle billeder der? Og vi kan jo også se, og der blev refereret til Janus-centret og Mimi Stranges citat, at vi kan se, at børn med psykiske vanskeligheder inden for eksempel autismespektrumforstyrrelser, de kan blive meget påvirket af det, fordi de har en tendens til at direkte en til en kopiere og afprøve og udleve det, som de ser. Så de kan på den måde få nogle oplevelser, som de så går ud og belaster andre med. Jeg vil lige afslutningsvis... Den er lidt træ i det, den der. På billedet her, der har jeg lavet sådan et opslag på, og det er bare starten på en liste på, hvor mange forskellige pornosites, der findes. Det er jo verdensomspændende, det er en kæmpe industri. Så hvem har opgaven med at informere og tale med børn om, at porno findes, og hvad det er, og at det ikke er for børn, fordi det kan være skræmmende? Er det indlagt i vores seksualundervisning, for eksempel, og er det helt naturligt, at der bliver talt om det? Og hvor lægger vi så balancen mellem beskyttelse og børns ret til at adgang til informationer? Fordi når de når op i puberteten, så har de jo også ret til et seksualliv. De har også ret til at være nysgerrige på det. Så hvor skærer vi den, hvis vi skal lægge nogle begrænsninger? Hvor gammel skal man være for i sin egen ret at kunne søge oplysninger og informationer, hvor pornografi indgår? Og kunne det være en idé, at man graduerer det imellem erotik, blød porno og hård porno? Fordi, jamen altså, seksualiteten er der, og den skal jo være der, men vi skal ikke have den forvrængede udgave eller den skræmmende udgave. Så det er nogle af de spørgsmål, som jeg stiller ud fra det her. Tak.
Jamen, tak for det. Det er virkelig spændende viden, vi får her. Og så vil jeg så straks gå videre, fordi tiden er knap, til de første spørgsmål. Og Birgitte Vind, du står først på listen. Ja, tak. Hold da op. Jamen altså, hvor lang tid har vi til at stille spørgsmål? tusind tak til begge to for meget informative, konkrete indlæg. Altså, ja, altså ganske kort. Det, du slutter af med, Kuno, det er jo tankevækkende sig selv, for jeg tænker, hvordan får vi talt med børnene? Jeg har det jo sådan, at børn skal jo slet ikke se det. Normalt, som det vil være, så skal man jo have en... Går vi i biografen, så står der, denne film er egnet for børn under 7, 12, 15, hvad ved jeg, og hård porno eller voldsporno, eller hvad det nu måtte være, skal jo ikke ses af børn. Så de skal jo slet ikke nå til deres skærme, er bare min umiddelbare reaktion. Men samtidig med, at jeg er helt med på dilemmaet, det er nemlig en balancegang, fordi vi ønsker jo alle sammen, vi lever i et frit land, vi vil gerne have, at børn har et sundt forhold til deres krop og seksualitet. Så jeg tror ikke, jeg har nogle direkte spørgsmål til dig, så det er bare lige lidt respons, for jeg har selv arbejdet med børn i 30 år, så det går lige ind i ens faglighed, det her. Heidi, til dig. Ja, vi vil så gerne være frigjorte i det her land, men jeg har også stødt på en forskrækkelse, når jeg begynder at snakke om de her ting, at jeg er bekymret, at folk er bange for, at vi vil forbyde porno. Og den her, jeg tænker, hvordan kan vi snakke om det? I har også, det er måske det til jer begge to, I har begge to noget erfaring. Hvordan kan vi, har I nogle bud på, hvordan kan vi i tale sætte det her på en måde, så vi ikke skubber nogen væk, men at vi sådan får taget en saglig debat omkring det. Jeg synes virkelig, det er en balancegang, fordi vi skal ikke være forskrækket over pornoen, men vi skal bare beskytte vores børn mod det. Så det er et lidt stort spørgsmål, det ved jeg godt. Og så kan I sige lidt om, hvordan påvirker det her børnenes syn på køn, krop og seksualitet? Kan I sige lidt om det? I var lidt inde på det. Tak. Altså, vi har jo et fantastisk dejligt frisind her i Danmark, ikke? Og vi er meget frigjorte, og det ved jeg, vi er nok kendt vidt og bredt for i udlandet, ikke? Og det synes jeg personligt er dejligt. Jeg har mange slægtninge fra USA, og der kan jeg godt mærke, at der er en helt anden tilgang til mange af tingene, hvor jeg priser os lykkelig for, at vi er, som vi er. Vi var også dem, der lovliggjorde pornografien for over 50 år siden. Og de ting, tror jeg, er kommet til at hænge lidt for meget sammen, måske på en eller anden måde. Og vi kan måske have lidt svært ved at adskille det. Og så har porno jo også bare fået frit løb, efter at internettet kom til, og det her med devices et eller andet sted. Så hvordan kan vi gå i gang med at ikke at ligesom knægte vores frisind, eller det her med at kunne sige, at vi er glade for vores kroppe, og det skal vi også kunne vise. Og samtidig tage fat i det og være kritiske også, og ikke skal ligesom få stukket i hovedet, at man er snærpet eller puritansk, eller hvad det nu kan være, som er noget, som jeg tit får skudt i skoene. Så nogle gange, så starter jeg simpelthen med at sige, at jeg elsker sex, og at det er vidunderligt, og at det er noget af det første, vi skal snakke med vores børn om. Det er det seksuelle og det dejlige med kroppen, og hvad det kan gøre, og at vi lærer dem de rigtige begreber. Og så dernæst snakke om pornoen, som bygger oven på det der. For det er vi desværre nødt til i dag, og inden de starter i skole. Kan du bygge på noget af det, Kuno? Jeg tror, det er jo vigtigt at se pornografien, og også det, den bliver benyttet til, den afhængighed og anden, der bliver talt om, som en del af vores samlede samfundstrivsel. Der bliver talt meget om, at vi er mere travle, vi er mere stressede. Og jeg synes, på mange af de besvarelser, som ligger i den spørgeskemaundersøgelse, for mig peger det i retning af, at det er en måde at prøve at afstresse sig. At bruge det til at koble det af, fordi når man får udløsningen og efter at have onaneret eller lignende, så falder kroppen lidt til ro, og man får en behagelighedsfølelse. Det er måske lidt ligesom at tisse i bukserne for at holde varmen, fordi jamen det ændrer ikke grundlæggende ved, hvordan man har det i hverdagen. Og der tror jeg, det er vigtigt, når vi skal kigge på pornoen og pornoens betydning, at vi ser den ind i det generelle trivselsbillede for os mennesker i samfundet. Og især for de unge, og med det store pres og stress og alt muligt andet, som vi hele tiden snakker om, at der ligger på de unge,
På hvilken måde indgår seksualiteten, onanien, pornografien til at prøve at regulere sig selv og have det perspektiv med ind over, så vi ikke udelukkende ser porno som noget uafhængigt samfundsmæssigt, men som en integreret del samfundsmæssigt. Tak for det. Og så vil jeg lige springe mit eget spørgsmål over og give et spørgsmål til Karen, som jeg håber er kort, for vi skal videre hurtigt. Hvor var det pænt af dig at springe dit eget over, så jeg skal prøve at gøre det kort, og det gør jeg. Fordi super interessant, sindssygt svært. Og præcis det, I taler om nu med, at der er et forældreansvar her i forhold til at få talt med sine børn, så synes jeg, det første indlæg fra Kasper Schmidt jo gav os et blik i, at hvordan er det så lige, den her samtale bliver ført? Så det, er det noget, der skal være skræmmende, og hvordan håndterer du, at det vælter op i hovedet på dig? Altså, dit billede i indledningen, Kuno, med børns, altså kærlighed og følelser og den gode del, som vel et eller andet sted også er en del af vores frisind og vores altså kropslighed med hinanden som mennesker, kan man ikke risikere ved den forældresamtale simpelthen at komme mega galt afsted? Altså det er jo ikke det letteste kørekort i verden, som vi prøver at udstede. Så det kommer til at lyde så let, og husk at tale med dine børn, tage et forældreansvar og gå ind og gøre det. Det vil man gerne være god til, tror jeg. Er det dig, der svarer på den, Kuno? Ja, det vil jeg gerne. Ja. Nej, det er ikke let. Men man kan sige, man snyder sit barn, hvis ikke man giver dem nogle redskaber til at forstå noget, som de pludselig dykker ind i. Hvor ved ikke at tale om det, ved slet ikke at sætte ord på det, ved ikke at sige til sine børn, når nu du surfer rundt på nettet, der kan være et eller andet, du pludselig tænker, hvor er det ulækkert? Nej, hvor er det vimligt? Ved du hvad, så kom og snak. Så lad os snakke om det. Fordi vores holdning i mange år har været i forhold til at beskytte børn, det er at remse op. Nu skal du lade være med, og du skal endelig ikke. Og det er fuldstændig forkert, hvis du gør. Og selvfølgelig gør de det, fordi de er jo nysgerrige, men så kommer de jo ikke og får hjælp til at håndtere det. Så ja, det er en udfordring, men vi bliver nødt til at snakke med dem om, du støder på nogle ting, og det er ikke din skyld nødvendigvis, men hvis det skræmmer dig, så kom og snak. Det er den udstrakte arm, som er den bedste hjælp og støtte til barnet, fordi vi kan ikke skræmme dem væk eller andet, så gør vi det bare endnu værre for dem. Meget, meget kort. Der er faktisk undersøgelser, der viser, at de børn, der bliver talt med omkring tingene, de er bedre i stand til at håndtere det og mere robuste og resiliente. Så som forældre, så plejer jeg at sige, bare gå i gang med det. Det kan godt være, det er skræmmende, men tag lige en dyb indånding og lad være med at rulle med øjnene, og så bare tage den sådan lidt organisk derudaf. Og tak for de svar og et rigtig godt spørgsmål, synes jeg. Godt, jeg kan sige til det der. Det næste oplæg, det kommer fra Mie Øenslæger, som er stifter af konsulentvirksomheden Tech og Childhood. Og Mie vil komme ind på tech-industriens rolle og ansvar. Og værsgo, ordet er dit. Mange tak, det vil jeg. Og jeg vil også komme ind på politikernes rolle og ansvar. Udgangspunkt, jeg har ikke nogen præsentation med, så I må leve med mig. Alle børn har ret til en tryg hverdag, et trygt liv, hvor de kan være nysgerrige. Hvor de nysgerrigt kan eksplorere verden. For mig er det sådan lidt kvintessensen af barndom. Det kan de ikke i dag, fordi det digitale miljø ikke er sikkert for børn at færdes i. Og det er vi nødt til at skabe nogle bedre løsninger på. Og det kan vi godt. Internettet er ikke et eller andet, der bare er der, og digitale apps et eller andet, der bare er der, og så må vi leve med dem, og der er faktisk ting, man kan gøre. Det er det, jeg vil prøve at komme lidt ind på nu. Har tech-industrien et ansvar for de ting, vi snakker om i dag? Ja, det har de. Men vi har også set masser af eksempler på, særligt inden for de sidste par år, at der er brug for politisk regulering, der er brug for politisk indgreb, og der skal vi altså turde tage fat. De gode løsninger, de kræver gode forudgående analyser, og det kræver, at vi, og det har vi hørt, så det vil jeg ikke sige som om, at vi lægger vores egen sådan forforståelser væk, altså
pornobladet gemt under sengen i en eller anden kasse, det er altså verden af i går, må jeg sige. Det er datadrevet, mikromålrettet, højpixeleret, grænseoverskridende indhold, en del af det. Kurateret af skjulte algoritmer, gemt i en black box, vi har ikke adgang til dem. Automatisk serveret for børn. Det er hamrende effektivt for industrien, for porntech-industrien, men det er problematisk for børn. Pornoteknologien, som vi har hørt, er big business. Verdens største pornosite, Pornhub, det er ejet af en skattelyvirksomhed, der hedder MindGeek, der har en meget omfattende forretningsmodel. Jeg har ikke tid til at komme ind på det nu. De ejer deres eget sådan helt adtech-økosystem. De har de kæmpe overvågningskapitalistisk foretagende, og hver dag er der mere end 115 millioner besøgende på deres websteder. Der er rigtig mange websteder, som er ejet af MindGeek og skjulte virksomheder, skuffe virksomheder. Og det er meget blandet landhandel, man får serveret på de her sites, som vi allerede har hørt. Guide Dick to teach stepsister dirty sex with profit. Et eksempel. Jeg vil komme med flere eksempler, fordi det kom du med, Heidi, på, hvad det er for nogle titler, man bliver præsenteret helt øverst, når man går ind på de her sites. Og prøv at høre, børn kender godt Pornhub. Og det ved jeg meget anekdotisk. Men det gør de. Altså, jeg har talt med en masse unge. De ved udmærket godt, at de ved det, når de er små. Altså, de har også ældre søskende. Pornhub tager ikke ansvar for, om det kun er voksne, der entrerer deres sites. Selvom de kalder sig selv en adult industry. Det er sådan lidt paradoxalt, ikke? Og sådan er det jo faktisk med hele internettet. For mig at se, kan man ikke nødvendigvis corner det her med online-porno og porntech. Det er en del af en bredere agenda vedrørende online beskyttelse af børn. Der er masser af udfordringer og problemer med fake news og gambling uden aldersverifikation. Der er alt muligt, det ved vi jo. Vi skal se det her i et bredere perspektiv omkring, at børn skal kunne færdes sikkert online. Så internettet har faktisk altid været en adult business. Internettet blev ikke bygget med børns bedste interesser for øje. Og vi ved, at de her apps, langt størstedelen af de apps, står nok alle, som børn bruger, det er jo ikke for børn under 13 år. 13 er en arbitrær grænse, der er sat, også under GDPR, lang historie. Men i hvert fald, deres data bliver brugt og misbrugt, og det hele flyder. Så det er grundlæggende jo en adult verden, og det er det for mig at se, vi bliver nødt til at finde nogle løsninger på. Hvis du har en pik så stor som en ørn, så gå ned på legepladsen og knip nogle børn. Det var teksten på en af de første memes, jeg fik, da jeg lavede en TikTok-profil lige før sommerferien. Okay? Jeg lukkede ned. Jeg angav, at jeg var blevet 13 dages dato. Jeg lukkede ned efter cirka 10 film. Der var en striber på en stang, og så var der en kvinde, der var klædt ud som sådan teenage-agtig, der posede og kiggede ind i kameraet, og så stod der Meeting my stepdad for the first time. En subtil reference til genren stepporn, som jeg kan forstå af Mediesundhedsrapport, er en pornogenre, der trender. Altså stepporn, altså sex med stedsøskende eller sted et eller andet. Ikke? Og da jeg talte med en 12-årig dreng om de her ting, der kører rundt, pædofile memes, der kører rundt i TikTok og Snapchats anbefalingssektioner, siger han, det er der hele tiden. Hvad regner du med? Okay? Meget af det er pakket ind i sådan noget lols og pranks, og det er bare for sjov. Men hvad er det? Er det for sjov? Hvad skal vi kalde de her genre? De her memes? Er det porno? Grooming? Er det semipornografi? Er det borderline content? Er det reklame? Er det markedsføring, dybest set? Er det blufærdighedskrænkende? Det er nogle af de ting, vi bliver nødt til at forsøge at finde nogle svar på. Uagtet svarene, så vil jeg sige, at det er ikke for børn. Og det er ikke den 12-årige dreng, der bestemmer, hvad det er, han skal se. Ligesom det ikke var mig, der bad om at se de ting, da jeg gik ind på TikTok. Det var TikToks anbefalingsalgoritme, der anbefalede mig. Det var den, der bestemte. Okay, så når jeg kommer ind på Snapchat og går ind i deres recommended for you-sektion, spotlight-delen af Snapchat. Hvis I ikke kender Snapchat, så gå hjem og download TikTok og Snapchat og hele pakken og få selv syn for sagen. Det er ikke så svært. Det er jo nødt til. Det er jo algoritmen, der viser mig, hvad jeg skal se. Og du ser noget andet end det indhold, jeg ser. Og der er ikke nogen som helst, der har overblik over præcis, hvorfor jeg ser det, jeg ser.
Men vi ved, og det er dokumenteret, at TikToks algoritme promoverer pornografisk indhold, stoffer og alkohol til børn. Det er dokumenteret af Wall Street Journal for i uge. Og lad os så glemme, at mange af dem, der så siger, at de er 13, de er jo i virkeligheden mindre, fordi de lyver så bare ældre. Der er ingen alders gatekeeping. Et andet undersøgelse af anbefalingsalgoritmen hos Instagram viser, at børneprofiler inden for 24 timer bliver udsat for anonyme voksne, der deler pornografisk indhold, selvskaderelateret indhold, alt muligt andet indhold. Indhold, børn ikke selv har bedt om. Men som algoritmen, det digitale produkt, anbefaler dem. Samtidig, det er så interessant, viser den her undersøgelse, som organisationen Five Rights er bag, at anbefalingsalgoritmen på Instagram anbefaler sig samtidig sådan noget legetøj og sådan alderssvarende reklamer. Hvilket er lidt interessant, fordi det viser, at algoritmen godt ved, at det er et barn, der sidder i den anden ende. Alligevel tillader vi så, for det er jo så også noget, vi som samfund tillader, at de her algoritmer, at der ikke bliver stillet krav til dem. Hvorfor stiller vi ikke nogle produktkrav? Og der er faktisk i går, var der en ny, virkelig interessant undersøgelse hos Wall Street Journal, som jeg læste i går aftes, og som har fået indblik i nogle lækkede dokumenter fra Facebook, som viser, at deres egen forskning faktisk viser, at det her er værre. De her billeder, meget perfekte kropsbilleder på Instagram, også det pornografiske indhold, det faktisk påvirker særligt pigerne mere end den forskning, vi ellers havde adgang til. Men de her anbefalingsalgoritmer, de er jo en direkte manifestation af tech-virksomhedernes forretningsmodeller. Det er jo det, der er sandt. Det er jo ikke tilfældigt. Deres forretningsmodeller, det ved vi jo egentlig godt, det er at fange brugernes opmærksomhed, få dem til at sprede og dele indhold og skabe mere interaktion. Det er tech-virksomhedernes forretningsmodel. Det gør de baseret på dataindsamling blandt andet. Og det er derfor, de har fokuseret på at bygge de her indholdsstyringssystemer. Systemer, der styrer indhold ud til brugeren. Anbefalingsalgoritmer, der sikrer det her. Og resultatet er så hvad? Algoritmer, der favoriserer det ekstreme. Hvad sker der så, når man skal lave content, som man gerne vil have algoritmen smider ud? Så bliver man nødt til selv at lave det ekstremt, for at algoritmen belønner mig, for at jeg kommer ud med mit indhold, for at jeg får likes og delinger. Og det er en rimelig ærgerlig spiral. Så. Nu tror jeg nok, tiden går, og jeg har lidt travlt. Det er grundlæggende virksomhedernes ansvar at tage højde for, om deres brugere er børn. Vi bliver nødt til at lægge noget ansvar over på de her virksomheder. Det er en udfordring, fordi de er globale, de er transnationale. Tyske myndigheder er rimelig klare i spyttet om det her. De har en lov, mellemstatstraktaten om beskyttelse af mindreårige medierne. De har tre kategorier af indhold. Indhold, som er ulovligt for alle, jeg går det lige kort igennem. Det er indhold, som det kan for eksempel være CSR material, altså børneporno og sådan noget, som også vil være ulovligt jævnfør straffeloven. Og så har de indhold, som er ulovligt for mindreårige, men lovligt for voksne. Det er blandt andet pornografisk indhold i andre henseender. Det vil være ulovligt for børn, men lovligt for voksne. Og så har de i øvrigt også en kategori, der hedder indhold med skadelig effekt på børns udvikling. Ret interessant. Det interessante er, at det her indhold, der så er ulovligt for børn, der er det op til virksomheden at sikre, at det bliver spredt i lukkede brugergrupper. Det betyder, at man bliver nødt til at sikre aldersbekræftelsessystemer. Det har X-Hamster og Pornhub og nogle af de andre store virksomheder ikke formået, og det har de ikke ville, og der har de ikke leget med. Og det betyder, at tyskerne nu forsøger at lukke de her megasites ned. Vi har ikke læst særlig meget om det i dansk presse, men det er ret interessant. Det er simpelthen, fordi de siger, at de bliver nødt til at være compliant med tysk lovgivning. Mark Jan Eumann, som er formand for KJM-kommissionen for Jugendmedieschutz, det centrale tilsynsmyndighed i Tyskland, for at beskytte mindreårige, siger, og jeg vil lige citere ham, det er uforståeligt, at der findes udbydere af pornografisk indhold, der ikke ser ud til at bekymre sig om beskyttelse af børn og unge online. Det accepterer KJM ikke. Det vil handle med vilje og med alle juridiske midler mod, at ungdomsfarligt indhold på internettet er frit tilgængeligt for børn og unge uden aldersbekræftelse. Dette betyder også, at vi forpligter værtsudbydere, altså tyske udbydere, til at blokere udenlandske udbydere i Tyskland, der overtræder ungdomsmediebeskyttelsesaftalen. Det er håndfast.
Norsk Red Barnet skriver i 2020 en rapport om unge perspektiver. Vi har viden og beviser nok for, barnets eksponering for porno kan være skadeligt, og det er på høje tid at udvikle løsninger, der beskytter og styrker børn og unge i lyset af alvorligt seksuelt indhold online. Så Red Barnet når egentlig. Hvad er det så for nogle ting, der skal til for at beskytte? I DjøfTech-kommissionen kom vi sidste år med et forslag til en lov om online beskyttelse af børn. Den er blevet skudt i skoene, at den var for detaljeret, men the devil is in the detail. Det er ikke sikkert, at den skal se sådan ud, som vi har beskrevet den. Men den har fokus på, at der er forskel på børn og voksne, og børn har brug for andre rammevilkår end voksne. Og hvis vi ser internettet og digitale platforme som form for rammevilkår, så er der, altså, så kan børn jo ikke sejle rundt i et voksenunivers. Og der er mere og mere fokus på aldersbekræftelsesmekanismer, og jeg tror, det er den vej, vinden blæser. De har fokus på det i Tyskland. Der er et projekt, der var til konference sidste uge, om projekt finansieret af EU, der hedder EU Consent, hvor man kigger på, hvad for nogle standarder kan man lave for aldersbekræftelse. Der er en rapport fra Martin og 20, How do they know it's a child? Age assurance in the digital world. Der er en række veje, man kan gå. Man skal være opmærksom på, det skal være privacy preserving, det vil sige, at jeg skal ikke give en masse data om mig selv ud, for så at blive sikret, at man ved, at jeg er et barn. Der er en masse ting vedrørende det, som skal være på plads, men jeg er ret sikker på, at det er den vej, vinden blæser. Og det handler ikke om at fjerne børns frihed, for det vil jo så være argumentet, at vi skal da ikke... Og det er klart, det er jo en forhandling, som du også sagde, Kunne, hvornår, og når jeg er 15, og når jeg er 12, og når jeg er 7, og hvad må jeg, og hvad må jeg ikke... Men det er jo i hvert fald en diskussion, vi bliver nødt til at have. Og det handler jo ikke om at beskytte børn fra den digitale verden, men om at beskytte dem i den digitale verden. Og der er det altså vigtigt, at vi får diskuteret, hvor vi sætter de hegnspæle. Så er der det her med de albe, jeg skal nok runde af nu. Anbefalingsalgoritmerne. Det er et sted, sådan en lov til online beskyttelse af børn kunne tage fat. Hvad er det for nogle anbefalingsalgoritmer, vi vil acceptere? Hvad vil vi stille til dem, til at krav til dem, hvis de skal anbefale indhold til børn? Algoritmer erstatter jo menneskelig dømmekraft på en række domæner. Men hvad stiller vi af krav til virksomhederne, som profiterer stort på de her anbefalingsalgoritmer? Hvis interesser tjener vi? Jeg mener, at algoritmer, der anbefaler online-porno til børn, er en totalt uacceptabel forretningsmodel. Det er ren holdning. Jeg mener, at vi skal kigge på lov om webfiltre på skolerne. Og så er der naturligvis seksualundervisning og de ting, som i øvrigt bliver dækket i dag. Derfor kommer jeg ikke særlig ind på det. Jeg mener ikke, at det er pornoindustrien, der skal stå for det. Afslutningsvis, jeg vil have skrevet et katalog sammen med Digital Ansvar om initiativer til online beskyttelse af børn i 8 forskellige lande, og vi spiller gerne ind yderligere. Undskyld, hvis jeg går over tid. Mange tak for det, Mie. Der var så meget på hjertet der. Der skulle ud. Og det var alt sammen noget, der gjorde os klogere. Så du skal ikke undskylde, men derfor skubber jeg alligevel lidt på. Så går vi videre til Claus Hjortdal, som er formand for Skolelederforeningen. Og Claus vil lade os høre, hvordan skolerne ser på den problemstilling, vi har på emnet i dag. Claus, ordet er dit, hvis teknikken ellers virker. Så virker den. Det var meningen, jeg skulle sidde her. Men tak for invitationen til at komme her og sige noget på skoleledernes vegne. Og der er ingen tvivl om, med det oplæg, vi har fået, så er der ingen her, der er i tvivl om, at pornografi for børn og unge er skadeligt. Og det kan endda være meget skadeligt. Og at vi også skal kunne gøre det bedre, end vi gør det i dag, det er der heller ingen tvivl om. Men samtidig så er der også den der dilemma med frisindet, altså den åbenhed, vi har, den seksualundervisning, vi har, hele den tilgang til sex, vi har, er også en kvalitet. Helt lavpraktisk. Vores yngste søn var i Texas som 16-årig på high school. Der overværende i omklædningsrummet til svømmeundervisningen. To drenge på 16, der seriøst står og diskuterer, om kvinder har et eller to huller forneden. Da han fortalte den historie, der tænkte, det skulle godt, vi alligevel har så åbent et samfund i Danmark, som vi har, og vi har sådan et niveau for seksualundervisning, som vi har. Når vi snakker om online-porno, så bliver jeg nødt til at fortælle historien om min tid som skoleleder. I 1992 startede jeg som skoleleder på en lille skole. Der var det sjoveste, drengene kunne finde på, bare at hugge kuglen fra musen og smide den væk.
så man ikke kunne bruge musen. Det fandt vi så ud af at gøre noget ved. Så det næste, der skete, det var, at de begyndte at flytte rundt på peer-to-peer-ledningerne, så der ikke var internetforbindelse på computerne. Så skiftede jeg skole. Der var sket en udvikling. Der var kommet Windows-systemer, så kunne de finde ud af, at de kunne skifte screensaver-billedet. Og det var så kvinder med bare bryster. Det var sådan der, hvor det første, vi begyndte at se, sådan, at de interesserede sig for noget andet end bare teknikken, men der også var noget natur nede under det der. Det gik over til, at når læreren ikke var i lokalet, så kunne de godt gå ind på nogle sider, hvor de kunne se billeder. I dag, der vælger vi at sende en tablet med børnene hjem. Og så begynder det kraftedeme godt nok at mudre ansvaret, når det er skolen, der sender en tablet med hjem til forældrene. Hvis er ansvaret så. Så det er i virkeligheden der, jeg vil starte med at sige, det ansvar, vi skal kigge på, det er faktisk rigtig godt repræsenteret i forhold til det. Jeg vil sige lige nu, grundlæggende, så deler jeg ansvaret for det her op i fire portioner. De er ikke lige store, men de er fire portioner. Det ene, det kommer Rasmus ind på lidt senere, det er selvfølgelig forældrene, der har grundlæggende ansvar for deres barn. Det er sådan, hvis vi sætter det på spidsen, grundlæggende forældrene kun kan sige nej på en rigtig måde i forhold til barnet. Vi andre kan det på andre måder, men i forhold til barnet kan de sige nej. Det er dem, der er tættest på barnet. Det er en svær øvelse, Karen, det er jeg fuldstændig enig med dig i. Det er ikke et sjovt kørekort, der skal tage. Men det er os, der har ansvaret som forældre til at tage de alvorlige samtaler med børnene. Det er ikke alle, der kan. Det kommer jeg ind på lidt senere. Men der ligger grundlæggende ansvar hos forældrene. Der ligger også et ansvar hos børnene. Og nu skal jeg på ikke at ansvarliggøre dem, men det handler noget om, at deres egen kontrol, deres egen indsigt, deres fornuft, og det, der er vigtigst, lære dem at lade være med nogle ting. Og det er også en øvelse, at de skal også tage ansvar for deres egen handlinger. Og det kan være svært, når de er små, og når vi giver dem los i en verden, der er så ukontrolleret, som tech-verden i virkeligheden er. Så vi skal også kunne lægge noget ind i eleverne. På skolen, der kan vi noget helt særligt. Vi kan nemlig noget med fællesskaber. Vi kan noget med at spejle fællesskaberne over hinanden. Vi kan noget med at snakke om, hvad der er normalt, hvad der ikke er normalt. Hvad der er forkert, hvad der ikke er forkert. Vi kan noget med at snakke om ansvar og moral, dannelse. Det er det, vi er rigtig gode til. Vi har dem i den samme alder. Så der kan vi sådan få dem til at forstå, at de ikke nødvendigvis er alene om at have det svært, eller have det nemt, eller det er fedt, eller det er ikke fedt. Så det der med at danne dem i et fællesskab, hvor vi spejler hinanden i en normalitet, som de ikke ser ude, når de går ind på de her tech-sider, det er jo ikke normalt, det de ser. Det er jo et skuespil, der er sat op for at tjene penge. Så vi skal ind og snakke med dem om, hvad er kærlighed, hvad er følelser. Det er sådan, at vi kan ind i skolen. Det er vi gode til. Vi kan få dem til at reflektere over fællesskabet. Vi kan få givet dem plus- og minusinformationer. Vi kan snakke om mand- og kvindesyn. Vi kan snakke om mange ting. Det er det, vi kan i fællesskabet. Så vi har selvfølgelig en vigtig rolle. Og det sidste ansvarsklump, det er samfundet. Du har lige været inde på det, Mie. Samfundet som sådan. Vi er politikere, der sidder på Christiansborg. Lokalpolitikere, der sidder i kommunerne. Forvaltningsområderne. Vi har socialrådgivere, som er tæt på familierne, som skal kunne identificere familier, hvor det kan være problemer. Vi har, gudskelov, har vi masser af interessentgrupper i Foreningsdanmark. Vi har Sex og Samfund. Vi har Kune har været med i Red Barnet, og vi har her tech, en industri. Vi har Heidi derhenne, der også repræsenterer et non-profit foretagende. Så vi har masser af interessenter, der er rigtig gode til at hjælpe os. Så har vi tech-giganterne, som I lige har været inde på, der har et kæmpe ansvar, som de ikke tager. Endelig, så synes jeg, at vores allerstørste styrke i Danmark, når vi ser på samfundets interesse, det er i virkeligheden public service-delen. Det, at vi har en Danmarks Radio, som hvis I som politikere siger, det skal vi have gjort noget ved, så kan I faktisk bede dem om at lave noget undervisningsmateriale til børn og unge. I kan lave oplysningskampagner, vi kan køre en masse ting, og det er Danmarks Radio forpligtet på at gå ind på. Og det er der, vi måske kan hjælpe nogle af forældrene også. Når jeg har defineret de her fire områder, så er der også nogle mænder. For inde i alt det her, der er der en social skævhed, som vi skal være opmærksom på. Når vi snakker om forældre, eleven selv og skolen, så er der rigtig mange af de her elever, vi kan nå. Og der er rigtig mange forældre, der når deres børn. Der er rigtig mange, som hjælper og støtter deres børn. Og der er rigtig mange, vi kan få snakket med. Men der er også nogle børn, hvor hjemme, hvor man ikke snakker med børnene. Man måske godt ved, at børnene de ser alt for meget porno og ikke gør noget ved det. Der er hjem,
hvor man måske ser, lader børnene se porno sammen med sig. Og så er der hjem, jeg ikke selv fortsætter rækken nedad. Så der er en social skævhed i det her, hvor der er nogen, der ikke hjælper. Og det skal vi være opmærksom på, hvordan Søren kommer ind omkring den. Så er der Kunus, den har jeg faktisk ikke været opmærksom på. Kunus gode eksempel med børn med autismespektrumforstyrrelser, som ikke kan kende forskel på noget andet end alt det er en til en i det her system. Så der bliver også en skævhed på det område. Jeg vil rigtig gerne fremadrettet være med til at snakke om skolens opgave, men vi skal huske, vi er kun en ud af fire punkter, vi skal styrke i det her spil. Og hvis vi kan gøre det sammen, så bliver det stærkt. Men hvis vi forlader en høring med at lægge alt arbejde over til skolen, så taber vi det her. Jeg har lige siddet og læst en jeg tror det hedder Center for Børns Liv eller sådan noget. De har refereret til nogle svenske undersøgelser, hvor de lavede nogle anbefalinger. Der var to bitte små anbefalinger. En til forældre og en til et eller andet. Og så var der 8 anbefalinger til skolen. Så tænkte jeg, det er simpelthen skævt. Det er simpelthen skævt. Hvis ikke vi går i gang med tech-giganterne, hvis ikke vi tager fat i EU og virkelig den vej igennem presse på tech-giganterne, så kan vi stå i skolen med en opgave, vi aldrig nogensinde løser. Og så kan vi bare kigge på og sige, hvorfor lykkes det ikke? Så det skal vi passe på ikke at skubbe ansvaret rundt mellem hinanden, men være fælles om det ansvar. Det vigtigste for mig, det er, at det her det er noget kontinuerligt. Vi får hele tiden nye børn, der kommer op og bliver ældre. Så det her er ikke noget, vi fikser ved, at vi har holdt en konference i dag, og så har vi sat flueben ved det. Det er noget, der kontinuerligt skal foregå. Det skal være noget, vi arbejder med løbende, fordi ellers så får vi ikke fat i de nye, der kommer op. Der vil hele tiden være nogen, der bliver 8, 9, 10, 11, 12, 13 år for deres første smartphone og sådan noget. Vi skal have bedre seksualundervisning. Det er noget af det, vi har trukket ind i den nye læreruddannelse, som forhåbentlig bliver vedtaget på et eller andet tidspunkt. Nu har vi lige skiftet minister på området, men der er håb om, at det kommer. Der skal være bedre seksualundervisning. Vi skal også have dygtige undervisere. Det er måske ikke hensigtsmæssigt, det er altid, at klasselærerne skal tage det. Det skal vi have en diskussion om. Der skal måske også være en overvejelse om der er både mandlige og kvindelige undervisere, fordi der kan være noget etnicitet ind over os, som vi skal kigge lidt på. Så er der hele teknologiforståelsen og teknologidannelsen er noget af det, vi er ved at tage fat på. Vi er ved at lave kæmpestore papir omkring teknologidannelse. Alle organisationer fra børnehaveklasse op til universitetsniveau, hvor teknologisk dannelse også er en del af det, som også skal ind i undervisningen, så vi lærer at være mere kritiske ind omkring det her. Vi skal have tid og prioritering af opgaven. Det betyder, at vi skal passe på ikke at overloade det, vi skal i folkeskolen, så vil vi i højere grad og højere grad ud på, hvad der er det vigtigste, så vi ikke bliver trumlet ned med alt muligt, der kan være interessant, men ikke vigtigt nok. Det her, det er vigtigt. Vi skal ind på dannelsesdelen i skolen, også arbejde med selvværd og empowerment. Vi skal snakke om børns egne grænser og andres grænser. Så der er rigtig, rigtig meget mand- og kvindetyper, stereotyper og sådan noget. Der er rigtig meget at tage fat på, og jeg vil håbe på, at vi sammen kan kommer afsted med at lave et fælles oplæg, udspil, og så noget, der er fremadrettet i mange år, fordi det er der behov for. Tak for ordet. Mange tak for det spændende oplæg og de mange input. Og nu skynder vi os videre. Vi har flere på talerlisten, men vi skynder os videre for at få nogle relaterede perspektiv, nemlig formanden fra Skole og Forældre, Rasmus Edelberg. Og værsgo, Rasmus. Tak skal du have, Heidi. Og tak fordi jeg måtte komme. Jeg har virkelig lyttet intenst til, hvad der er blevet sagt, fordi at, jeg tror fra Skole og Forældre, som jo er en forening, der repræsenterer forældre med børn i folkeskolen. Vi har 90%, tror jeg, medlemskab i folkeskolerne. Så det er jo sådan en lille rundt million forældre. Der er det her med online porno egentlig ikke noget, vi som forening har lavet fylde så meget. Det indgår mere på lige fod med sådan en bred vifte af ting omkring, jeg skulle til at sige cigaretter, whisky og nøgne piger. Altså det med, at forældrene gerne vil have et trygt miljø for børnene. Det vil de gerne have derhjemme. Der er det deres eget ansvar. Det vil de gerne have, når de sender børnene i skole. Det vil de også gerne have i børnenes fritid. Fritidsklubber, SFO, sportsforeninger, alt sådan noget. Det er sådan en generel ting. Der er jo ingen børn, der gerne vil have, eller ingen forældre, der gerne vil have, at deres børn ser porno. Der er ingen af dem, der gerne vil have, at de bliver skadet. De er alle sammen interesseret i, at det her det fungerer, og de gør, hvad de kan. Det er sådan mit udgangspunkt. Og så vil jeg i øvrigt sådan
tage det sådan overordnet, sådan generelt, tror jeg. Jeg tror nemlig også, der er noget håb. Jeg tror, nogle af de elementer, der bliver nævnt omkring, at det her med, at børnenes egne kræfter, deres evne til at skelne, til at bruge teknologi, er også noget, vi er nødt til at få med ind i en samlet løsning. Men dertil kommer jo, især når jeg lytter til det, I har sagt, noget, som vi som ansvarlige voksne skal gøre. Fordi det er en global, samfundsdrevet problemstilling, som i meget høj grad rammer, og det er jo ikke mindst mobiltelefonen, som er blevet en forlænget kropsdel nærmest af det at være barn og teenager i dag. Og det kan vi ikke lave om. Det har taget 10-15 år at nå hertil, og nu er den der. Jeg synes, når Heidi taler om det her med det trygge børnemiljø og de anbefalinger, som vi ikke nåede at se så meget, men jeg nåede lige at få et glimt af dem, og det vil jeg bare sige, det så rigtig fornuftigt ud, så jeg vil lige starte med at kvittere for, at det vil vi også gerne støtte op om. Jeg synes, Kunos forståelse, psykologiske forståelse af, at barnets seksualitet og kærlighed er unik, og den skal jo respekteres og beskyttes på sine egne vilkår. Det er jo derfor, der er et problem med online porno, fordi den går ind og perverterer de her grænser på nogle helt forkerte præmisser omkring kommercialisering, som vi synes er fuldstændig uacceptabelt. Og kan vi beskytte børn, lader mærke til, at du spurgte. Det er jo spørgsmålet. Kan vi beskytte børn? Det er også det, forældrene stiller sig selv. Vi ved det jo faktisk ikke endnu. Det er derfor, vi sidder her i dag og diskuterer, hvad kan vi gøre? Hvilke problemer skal vi tage først? Og Mie, vi kender hinanden lidt fra Twitter, tror jeg. Jeg kan i hvert fald høre, at vi er fuldstændig på bølgelængde, og jeg synes, at dine pointer omkring den tyske model og se det her, insisterer på at se det i en større sammenhæng omkring, hvad er det, algoritmerne og teknologien gør med vores samfund, og derfor, hvad gør det med vores børneliv? Som jo er en funktion af samfundet i en eller anden grad. Det er vi nødt til at tage alvorligt, og det er jo politisk. Der er nogle ting, vi kan som forældre, som skolebestyrelse, og der er nogle ting, man kan i det offentlige med lov og regler. Og det er også derfor, at Claus' pointe er så relevant om at splitte det lidt op i forhold til roller og ansvar. At der er nogle ting, I kan med lov og regler, og der er nogle ting, vi kan som private mennesker, og så er der nogle ting, institutionerne kan i forhold til normdannelse og det her med uddannelse af vores børn og unge. Så det er et komplekst problem, og jeg kan godt få lidt, jeg kan godt få sådan lidt tudefjes og følelse af afmagt, og sådan tror jeg, mange forældre har, når jeg lytter til, hvor komplekst det er, hvor tungt det er, og hvor trist det er. Men nu vil jeg lige gå ind i mit oplæg og forsørge for at få svaret på spørgsmålene. Også fordi, så jeg lige vender tilbage til en lidt mere håbefuld tone måske, som jeg synes også fortjener en vinkel. Jeg vil gerne tale om de her spørgsmål. Altså, hvordan ser det ud fra forældrenes vinkel? Jeg har talt lidt om det. Men altså, det ser lidt svært ud fra forældrenes vinkel. Mange forældre er bekymrede. I gamle dage, der kunne man jo ligesom være sikker på, at når de var i skolen, havde skolen ansvaret. Når de var hjemme, kunne man sende dem ind på værelset, så skete der i hvert fald ikke noget, vel? Nu er det lige modsat, ikke? Altså, når du sender dem ind på værelset og lukker døren, så aner du simpelthen ikke, hvad der sker, fordi at skærmen og teknologien er inviteret direkte med ind uden filter. Og det er jo ikke noget, du som forældre umiddelbart kan gøre noget ved. Men det, du kan gøre noget ved, er så at agere på en anden måde. Der vi har været inde på noget af det omkring, tal med dine børn om teknologi, tag op til middagsbordet, hvad har du brugt din iPad til i dag, og der er sådan en masse sådan feel-good-råd. Jeg må bare sige, lige præcis det her med porno, altså ikke noget, som børn og unge har lyst til at tale med deres forældre om. Det har det aldrig været. Og det er det i endnu mindre grad i forhold til den rå porno og de her problemer, der er der nu. Det er en losing battle at tro, at det kan forældrene ligesom fikse. Men de gør jo meget. Grunden til, at det ikke er værre, trods alt, det er jo også, fordi vi har forældre, der interesserer sig for deres børn generelt, som taler med deres børn, og mange børn, de siger, at det interesserer mig ikke, det der, eller går væk. Men der er selvfølgelig nogen, som hen i skolegården får opmærksomhed, eller derhjemme falder i et sort hul af forskellige årsager. Og derfor tror jeg også, vi skal skelne mellem den generelle forebyggelse, og hvad vi generelt gør, og så den mere specifikke indgreb der, hvor der er særlig grund til bekymring eller opmærksomhed. Så det vil være en af mine pointer. Det gælder også i forhold til Sundhedsstyrelsens sådan generelle tilgang til sådan noget med angst og psykisk sårbarhed og udvikling på andre. Der er sådan nogle generelle modeller omkring, hvordan arbejder vi med forebyggelse og sundhed, og det tror jeg er en god vinkel at tage ind over det her. Så vil jeg sige, at når vi snakker om hvad kan forældrene gøre, og hvad har de brug for? Altså, de har jo brug for noget forståelse af, hvad der foregår for at kunne agere. Så der er noget omkring kampagne og noget omkring information, og det er der er civilsamfundet meget på banen, heldigvis, synes jeg. Men jeg må også sige, at
der er mange andre ting at være bekymret for som forældre i dag, så det drukner jo lidt. Så det er lidt en kamp om opmærksomheden. Apropos, det er det jo også grundlæggende i det hele taget i forhold til tech-giganterne. Der foregår jo en kamp om børnenes opmærksomhed, og ikke mindst om deres søvn. Og de to ting er knappe ressourcer, som er utrolig vigtige for at børnene trives, at de kan udvikle et følelsesliv, at de kan danne relationer og udvikle sig og lære. Og der vil vi gerne have et sundere miljø omkring dem hele tiden, og det vil vi jo alle sammen. Forældrene har brug for bevidstheden, så har de brug for hjælp i forhold til at gøre det mere enkelt at kunne sætte grænser, som er hensigtsmæssige for deres børn. Der er jo en masse i forhold til at skelne mellem alder. Altså, der er stor forskel på 6- og 16-årige børn i forhold til, hvilke grænser, og hvordan du sætter grænser, hvordan du forhandler grænser. Som 6-årig ville det være rigtig smart, hvis man kunne klikke, og så var det bortcensureret, især hvis der var nogle klare kategorier for, hvad der var sort, og hvad der var hvidt, og hvad der var gråt. Og det er der ikke i dag. Tværtimod lader man jo i høj grad den kommercielle markedets interesser styre de her kategorier og den måde, det foregår på. Og det er langt sejt træk, og det er komplekst, men det er noget, vi gerne vil have hjælp til. Vi vil også gerne have hjælp til yderligere at styrke noget, det Claus var inde på, altså børnenes forståelse af køn og seksualitet, seksualundervisning i det hele taget, gør det bedre. Det er et forsømt fag. Det kunne vi rigtig godt tænke os. Det har vi lavet politik på som forening. Det kunne vi godt tænke os at styrke. Og teknologiforståelse, dito, det vil vi også lave politik på. Det er også en del af løsningen. Og det er også noget, skolen kan gøre. Det vil vi også samarbejde om som skolebestyrelser og prøve at få ud over rampen noget mere. Det har været lang tid undervejs. Forhåbentlig lykkes det. Er det entydigt et forældreansvar? Men det kommer an på, hvad det er, man snakker om. Altså, det er jo entydigt forældreansvar at være en god forælder. Altså, at være sammen med sine børn og have gode relationer og være en, som børnene i så høj grad som muligt føler, de kan komme til. Men jeg tror ikke, at det er et forældreansvar at forhindre online-porno adgang til børn. Det er langt mere komplekst og stort som sådan. Og hvad kan skolen gøre? Jeg synes egentlig, at Claus har været inde på nogle gode forslag. Jeg må sige, at det er også en ny verden. Altså ikke bare mobiltelefonen i hånden på børnene, men også skole. Den måde, man laver skole på i dag, er anderledes, end den var, sådan som den var, da vi var børn og gik der. Altså den er langt mere, den er også mere datadrevet, den er også mere teknologiseret. Det her med computere, der bliver brugt fra skolens, eller nogle gange de private, og så bliver de brugt af skolen. Altså det flyder. Ansvaret på den måde omkring brugen af teknologi og hvad den kan, og hvordan var det i dag, der var en afgørelse om, at halvdelen af landets kommuner er ikke i stand til at beskytte børnenes private navne og på YouTube, fordi de bruger Google Chromebooks, så de får påtalt af datatilsynet. Når børnenes private identiteter ryger ud på nettet, det var en far, der klagede over i Helsingør, at det var et problem, synes han. Nu undersøgte datatilsynet, at halvdelen af landets kommuner kan ikke styre det. Når de først er derude, så kører profileringen, og så bliver det serveret direkte ind på skærmene, og som forældre, du aner ikke, hvornår og hvordan, og under hvilke vilkår det foregår. Altså, der er et samarbejde der, en læring, som kræver mere end bare ligestillingsudvalget, men det er super fint, de sætter fokus på det. Og det er en mere generelt kompleks politisk problemstilling også, at få strammet op på den del. Fordi det her med profilering og overvågning, som går ind og skaber muligheden for at tage børnenes opmærksomhed og lede den hen på noget, der er dårligt for dem, men som vi som forældre har svært ved at se sker og være bevidste om og styre, det er et komplekst problem, som gør, at vi ikke kan stå alene med det. Så det er i høj grad en fælles indsats på tværs af den offentlige styring, som vi sidder med, og også i civilsamfundet og som private. Og så skal vi jo ind, og de er her så ikke i dag, men det er jo markedet, altså selv. Hvorfor går aktørerne ikke ind og tager ansvar? Hvorfor i alverden går de ikke ind og opfører sig ordentligt? Det er simpelthen, det er vi nødt til at se som det primære problem og den primære udfordring. Fordi forældrene har sådan set fælles interesser i det her, støtter op, de har de værdier, vi har generelt opmærksomhed omkring, at vi vil gøre det godt. Jeg tror, min tid vil være gået. Så jeg tror egentlig, jeg dropper resten af mine slides, men hvis jeg lige skal se, hvad det var.
jeg vil altså porno er jo ikke for små børn, det ved vi. Men det er jo det er et, altså det er en illusion at tro, at vi kan forhindre det. Jeg tror også, jeg vil sige, at en del af opdragelsen ud over det her med tillid og sætte grænser, handler jo også om, at børnene skal frigøre sig. Altså det handler om, at de bliver myndige, at de bliver i stand til at skelne selv mellem godt og ondt, som det hed i gamle dage, der Kant skrev om det. Altså at de bliver bevidste. Og den form for barneansvar er jo en del af det at opdrage og gøre dem til borgere i samfundet. Og det tror jeg, at danske børn har nogle helt unikke muligheder for, fordi at vi har det her pædagogiske grundlag under vores skolegang. Altså vi ser dem som hele mennesker. Det er et dannelsesbegreb, som Claus også er inde på. Det tror jeg er en del af svaret. Fordi så bliver de der, hvor det lykkes, og jo højere grad det lykkes, bliver de i stand til at lægge det fra sig. Og sætte grænser. Men det skal vi jo hjælpe dem til som voksne, i de arenaer, hvor børnene er. De kan godt skelne, viser den her undersøgelse fra Sex og Samfund, som jeg har lagt mig op af, mellem porno og virkelighed i høj grad. Generelt, nu taler jeg ud fra et generelt synspunkt. Og nogle af de forslag, vi havde, det var at altså investere i det her skole-hjem-samarbejde, fordi at det er mere komplekst i dag, end det var tidligere, særligt på den teknologiske side. At sikre eftersyn af skolens medie- og mobilpolitik. Vi har, i forhold til for 10 år siden, hvor det var fuldstændig nyt, så er det jo i dag sådan, at det er reguleret af lokal politik på skolerne, hvordan og hvornår, under hvilke vilkår børnene kan bruge deres mobiler. Men det rækker jo ind i hjemmene også. Altså hvordan skolens computer for eksempel skal være sat op og kunne bruges derhjemme. Og så skal vi have det her med seksuel undervisning på banen. Det tror jeg var det. Ja. Faglighed. Yes. Færdig. Tak for det, og endnu mere til at reflektere over, og i øvrigt også rart, at der fra flere af jer er kommet altså meget konkrete bud, eller faktisk fra alle sammen af jer er kommet konkret bud på ting, I mener, vi kan gribe ved. Men vi vil egentlig gerne have gang i nogle flere spørgsmål, og så håber jeg også, at der kan blive plads til spørgsmål fra salen, men jeg starter ud med Karen Ellemann. Tak for endnu tre fremragende indlæg, og jeg synes virkelig, at det er ret imponerende, at vi på 2 timer, jeg er med på, at der har været en del forberedelse fra mange, men at man alligevel på 2 timer kan få sådan en ordentlig, brugbar rundtur i den her problemstilling. Og det er jo indiskutabelt, at der skal gøres noget, og jeg synes, det er meget fint at få det her billede af, som du måske så dels hed Claus lavet af, hvordan er det, vi hver især skal tage det ansvar på os. Og det synes jeg er både glimrende og rigtigt. Så derfor 2 helt konkrete spørgsmål, primært til Claus og Mie. Mie Tech-kommissionen, I laver jo mange spændende rapporter og får sagt, ligesom gør noget ved det. Den seneste, du taler om i forhold til, og jeg ved ikke, om det var inspiration fra den tyske model, altså har der decideret været der, det lød på dit oplæg som om, at vi simpelthen bare blevet hældt og brættet politisk, der har man bare sagt, det kan vi ikke bruge til noget. Altså, jeg vil gerne... Ja, fordi det lyder som om, at I faktisk har haft sådan... Jeg fik indtrykket af, har der simpelthen været et konkret lovforslag fremme på bordet, fordi det er uvidende om, og det indrømmer jeg ærligt, men omkring eksempelvis aldersbekræftelsesmekanismer og hele det her tech-ansvar, er man blevet hældt af brættet der? Det er det ene spørgsmål. Vil I have spørgsmål først? Er det lettere, eller hvad? Jeg tænker, det her var så specifikt et spørgsmål til dig, Mie. Ikke? Så måske du bare tager den allerede nu, og så kan det være, vi bunker nogle af spørgsmålene her eller efterfølgende. Ja. Djøfs tech-kommission, det har sådan set ikke noget med den tyske model at gøre. Det er i relation til et andet projekt, jeg sidder og laver. Men Djøfs tech-kommission kom med et forslag til, hvordan sådan en lov til online beskyttelse af børn kunne se ud. Og på baggrund af det blev der lavet et faktisk lovforslag, som blev forhandlet. Og der blev så henvist til, at som jeg sad og bare fulgte debatten udefra, og der så jeg, at der var nogle idéer, der var nogle arbejdsgrupper i gang allerede, som arbejdede. Som jeg forstår, det er det så det, der er kommet nu med nogle hvidbøger, eller blandt andet hvidbøger. Men ja, der var et specifikt forslag, som også var meget specifikt. Men ideen var så, at der skulle kigges yderligere på det. Kunne det være en idé i Danmark at lave et sådan lov?
Altså, nu er det ligestillingsudvalget, der har de fleste lovforslag i salen og sådan noget, så det vil vi så lige grave ned i, hvor det ligesom er endt. Politik er en frygtelig langsom størrelse nogle gange. Claus, helt konkret, seksualundervisning er med på, at du også kigger ind i læreruddannelsen osv., og også godt, at du anerkender og netop roser, at vi også har en organisation som Sex og Samfund, så vi jo i høj grad kommer ud på folkeskolerne osv. Altså, er vi ikke der, hvor det måske i virkeligheden er klogere at sige, men det er ikke klasselæreren, der skal stå med seksuel undervisningsopgaven. Det er vitterligt den her gæstelærer-type. Altså, vi har jo længe haft den der diskussion om, at folkeskolen altså, skal være lidt mere åben over, for der også kommer andre undervisningskræfter på besøg. Og det er der mange folkeskoler, som gør ganske glimrende. Og det skaber også, altså nu løber vi jo specifikt med ud, når det er uge 6, og er med sammen med Sex og Samfunds undervisere. Altså er det ikke her, hvor man simpelthen siger, i stedet for at prøve at uddanne et helt nyt korps af folkeskolelærere til at kunne mestre den her opgave, at der, i stedet for at bruge en masse krudt på det, simpelthen sige, der har vi altså nogle eksterne proffolk, der kommer til vores folkeskole. Ja, tak. Og så tænker jeg lige, hvis du får lov at svare på det, Claus. Og så haster vi videre til flere spørgsmål. Jo, jeg har bevidst ikke gået ind og været helt konkret omkring, hvad vi skal gøre, for jeg er ikke sikker på, at jeg ved, at jeg har alle svarene på det. Men altså, vi har uge 6, som du selv siger, hvor Sex og Samfund er jo en kæmpe støtte til at sætte fokus på det mindst en gang om året. I mange kommuner har man i mange år brugt sundhedsplejerskerne til blandt andet om menstruation med pigerne i 6. og 7. klasse, 5. og 6. og 7. klasse. De har fået travlt, så de er svære at få fat i, vi har svært ved at få, men de har været rigtig gode, fordi de netop er kommet udefra, som du siger, og være en anden rolle og en anden stemme ind på skolen. Så har vi også brugt nogle af de der ung til ung, som er rigtig godt, men der skal vi lige være lidt forsigtige. De skal være ordentligt uddannet til det. Men de kan snakke på en anden måde, og de når børnene på en helt anden måde. Og det, vi skal være opmærksom på, det er i hvert fald at gør børnene bevidst om mange ting. Altså en af undersøgelserne viser, at jeg tror, det er cirka 25% af de drenge, der ser hyppigt porno, faktisk synes selv, de ser for meget. Ja. Og det er bare sådan noget at fortælle dem det til børn. Altså vi kender det fra andre situationer. Jeg tror det også med alkohol. Mange børn tror, at de andre er meget mere fulde, end de i virkeligheden er. Går meget mere i byen, end de i virkeligheden gør. Man har en forestilling om, at de andre har et meget federe liv, eller gør meget flere vilde ting, end der er realiteten. Så der er også nogle ting, vi skal ind og oplyse dem om, og det kan vi godt gøre ind i systemet. Men vi bliver nok nødt til at se på noget af de timeløse fag, hvis ikke teknologiforståelse kommer ind som et fag, men som en forståelse ind i fagene i stedet for. Så tror jeg, vi skal kigge lidt på både seksualundervisning og teknologiforståelse. Det er to store pakker, som skiller sig voldsomt ud. Altså færdselslærer behøver vi ikke arbejde så meget mere med, de bliver kørt i skole alligevel, så det var sagt i sjov. Men det var det, der fyldte dengang jeg var dreng, af timeløse fag også. Så altså bare for at sige, måske skal vi kigge på de timeløse fag, om de ligger rigtigt, om det er de rigtige, der underviser i det. Men det er en helt større diskussion på et andet niveau. Ja, ja tak. Og nu tager vi lige et par spørgsmål i ret. Først ordet til dig, Birgitte. Ja. Tak for det, og endnu en gang også tak til jer for super god oplæg. Sidder tilbage med en masse spørgsmål, som vi nok ikke når at få svar på i dag. Noget af det, jeg lagde mærke til, Mie, du var inde på, det var omkring det med, at børnene ikke, de bliver serveret for noget, de ikke bliver bedt om, eller ikke har bedt om, og de kan faktisk ikke vælge det fra. Og det er jo dybt, dybt bekymrende. Og der kan man sige, at jeg er jo helt med på præmissen, som I to taler om, i forhold til, at vi skal også gøre børnene ansvarlige. Men det er sørme også svært, når de får smækket noget i hovedet, de ikke har et sprog for, og som Kuno var inde på, børn prøver altid at få ting til at give mening. Så det er jo dybt bekymrende, og jeg er helt også med på præmissen om, at der ligger et politisk ansvar, og vi skal gøre noget fra Christiansborgs side. Men kunne du prøve at give, er der nogle, nu nævnte du Tyskland, er der andre lande, som har forsøgt noget aldersbegrænsning, eller noget, som ligner noget, der kunne give mening også i Danmark, så kunne jeg godt tænke mig at lige høre det. Må jeg stille spørgsmål til to andre også nu? Eller? Ja, det er super godt. Super. Claus, det er jo fantastisk at være på en folkeskole, og der er jo ikke noget bedre job næsten, udover at være i Folketinget, og være skoleleder, fordi du,
man har så stor impact på børns udvikling og børns liv. Det er jo en gave. Og seksualundervisning har jo været til evig diskussion. Og jeg besøgte en skole i sidste uge, og der var klasselærerne i første. Der var en, der havde tisset bukserne. Klasselærerne i femte, der var en, der havde lige fået menstruation. Og så var der klasselærerne i syvende, der sagde, du er i spisepausen og lige landet der. Hold op, de har lige snakket om kvælningssex. Og jeg aner ikke, hvad det er. Jeg vidste ikke, hvordan jeg skulle snakke med dem om det. Og det er jo fordi, at de unge har nogle begreber omkring nogle ting, og de har en viden om noget, som lærerne jo ikke altid er med på. Jeg ville heller ikke vide, hvordan jeg skulle snakke med børn om kvælningssex. Og det, når jeg nævner det her som eksempel, så er det fordi, jeg er helt med på, at det er rigtig fint at få eksterne ind, og det vil jeg også sige. Det viser undersøgelser også, børnene vil gerne snakke med eksperterne. De er ikke så vilde med at betro sig til lærerne eller forældrene. Altså, de vil egentlig gerne snakke med nogle eksperter, som ved, hvad det handler om. Så jeg tænker bare, jeg kunne være lidt mere nysgerrig på, hvordan vi også alligevel kan klæde lærerne på, tale lidt om læreruddannelsen, og det kunne også være det. Men kunne vi forestille os et eller andet måde, hvor lærerne også kunne frekventere noget information, sådan noget hands-on. Og så også lige tak til dig for din perspektivering. Jeg synes jo også, at det er meget interessant det her med, hvem har ansvaret for de devices, der kommer med hjem, men i det hele taget, hvordan får vi sikret os, også på skolerne, ikke måske være spørgsmål til jer begge to. Hvad er erfaringen? Hvad kan kommunerne gøre, for at vi undgår, at børn, som Heidis tal viste, på 12 år sidder og ser porno i skoletiden? Tak. Tak, og så giver jeg ordet videre til Fatma. Mange tak. Jeg har skrevet rigtig mange spørgsmål ned til jer, og tak til hver eneste af jer for jeres oplæg med den indsigt og den viden, I giver videre til os på hver jeres felt. Tusind tak. Det har været en kæmpe stor dag, eller store 2 timer i hvert fald. Jeg vil egentlig gerne vente. Jeg vil bare lige sige tak til jer. Jeg synes næsten, at salen også skal have lov til at sige nogle ord. Men Heidi, kan du fortælle noget om, hvornår jeres rapport udkommer? Det kunne jeg godt tænke mig at lige få et hurtigt svar på. Og så ved jeg jo, hvor jeg kan finde jer. Og tænker, at jeg må henvende mig igen, for jeg tror ikke, vi er færdige med det her emne. Og jeg er meget, meget enig. Det er ikke et sted, ansvaret ligger. Det er hos os alle sammen. Og det er nok også den eneste måde, vi kan svare på spørgsmålet. Kan vi beskytte vores børn? Og det må svaret jo være, ja, det skal vi. Så jeg tillader mig at henvende mig til jer igen. Og glæder mig til det fremtidige arbejde. Tak for i dag. Ja, tak. Og så tror jeg altså lige, at jeg tager et spørgsmål fra Astrid, fordi så tænker jeg, så kan det måske gå med, når der er. Jamen, vil du hvad, Heidi? Jeg vil spørge til det her med lærerne, altså at vi jo kan se på undersøgelsen, at elever, eller børnene og unge har hverken lyst til at snakke med deres forældre eller lærer om det, så jeg vil også spørge til de der eksterne undervisere, så jeg tror, jeg er dækket ind. Men tusind tak for jeres tid, det har været meget spændende. Jamen, hvem vil starte med, og skal vi tage fra en ende af, eller... Eller hvem ligger for? Vil du, Mie? Jeg synes, du sidder her klar. Ja, det kan jeg gøre. Det var det her med, hvad man gør i andre lande. Det er jo, som sagt, jeg vil have skrevet en grønbog med initiativer til onlinebeskyttelse af børn i 8 forskellige lande. Så det er jo sådan lidt work in progress. Og det er jo ikke kun relateret til online porno og børn. Det er en bredere palette af online radikalisering. Alt muligt. Men på EU-niveau, som sagt, er der et interessant projekt, der hedder EU Consent, hvor en række forskere, børneretsorganisationer forskellige kigger på, hvad kan man lave nogle fælles europæiske standarder for age assurance, som man kalder det, altså aldersbekræftelsesmekanismer. Det er ikke en silver bullet, så at sige, for man vil altid kunne finde måder at omgå, særligt hvis man går ind som enkel stat og siger, at vi går ind og blokerer, for eksempel, hvis de ikke vil lave age assurance, og hvis de laver age assurance, kan man måske snyde den agent. Ikke desto mindre udvikler teknologien sig jo hele tiden rigtig, rigtig meget. Digitale teknologier ud, selvfølgelig også på det her område. Og det eneste for mig til, at vi ikke må gøre, det er at lægge hænderne i skødet. Det er vildt interessant at følge. Meget seriøst projekt. I Australien har man en e-safety commissioner, der startede, der har hammer mange ressourcer. Også i slipstrømmen på Christchurch. Det samme i New Zealand, men i Australien har en e-safety commissioner, der startede med kun at kigge på børn, og nu er det så også ældre og alle mulige andre i samfundet, som har meget fokus på det her. I New Zealand har man meget mere fokus, også undervisningsmæssigt,
hvor man tager ansvar fra staten og er med til at se, hvordan skal vi lave den her undervisning. De har filtre, lavet forsøg med filtre på deres, nu må du korrigere mig, hvis det... Men ligesom hvis man går ind på skolen og opsøger online porno, så får man et site op, hvor man så får faktisk bliver henvist til noget af det her undervisningsmateriale om seksualitet og healthy relations. Det er meget i New Zealand i relation til sunde relationer og forebyggelse af vold mod kvinder. At det er meget i den kontekst, man ser problemerne relateret til online porno og børn. Det er gender-based violence. De har en børneombudsmand i Norge, der har samlet de rigtig dygtige, virker det til at arbejde på tværs af politiske ressortområder, på tværs af partier osv. Storbritannien brager derudaf, de har en online harms bill på vej, som også adresserer det her. Mit generelle indtryk er, at i de lande, i hvert fald jeg undersøger, også delstatsniveau i USA, mit generelle indtryk er, at det her med online porno og de teknologiske udvikling er noget, man tager væsentligt mere seriøst i andre lande. Det var hurtigt overblik. Tak for det. Jeg skulle høre, om der var andre, der havde noget. For ellers så tror jeg lige, at jeg vil prøve at se, om vi kan få et par spørgsmål fra salen, hvor jeg ved, der sidder... Må det ikke lige spørgsmål til? Ja, det var lige et kort svar til Birgitte. Altså ja, de unge, de ved mere end lærerne, og det er et kæmpe problem. Da vi opfandt bilen, så gik der to mænd foran bilen med flag og sørgede for, at folk kom væk. I dag der udleverer vi smartphone til børn på 6 år, hvor der kan komme hvad som helst op, og de voksne ved ikke, hvad der kommer op. Der går ikke nogen med flag foran og sørger for at få det væk, der kan skade. Vi har nogle gange prøvet at lukke nettet for nogle forskellige ting, blandt andet Facebook og nogle forskellige ting. Børnene finder nogle udveje, men jeg vil jo ønske, at man kunne sende en tablet med børn hjem i første klasse, hvis det er det, man gerne vil i perioder. Der er låst, så der er en hel masse ting, man ikke kan komme ind på. Der er bare låst til nogle bestemte ting. Det kan godt være, det kan lade sig gøre. Jeg ved det ikke. Det er noget, der er ved at undersøge. Og til Astrid bare lige sige, det kan godt være, at eleverne ikke ønsker at snakke med læreren, men læreren kan godt snakke med eleverne alligevel, fordi de lytter. Og det skal vi gøre, og vi skal sørge for, at vi påvirker dem også, selvom vi ikke svarer. Men vi skal også skabe nogle fora, hvor det er naturligt at snakke lidt mere med. Det kan vi gøre i mindre grupper. Vi kan segregere det mellem drenge og piger. Vi kan gøre det med mindre grupper, med ung til ung. Vi kan gøre mange forskellige ting. Det tager tid og koster nogle penge, så det er også noget, vi skal ind og kigge på. Hvordan kan vi understøtte den del? Ja, bare kort. Jeg synes, der er en parallel til arbejdet med at begrænse unges brug af alkohol i tidlig alder og den her drukkultur, altså hvor vi siger, at jo senere de begynder, jo bedre, det viser undersøgelserne. Men selvom vi forbyder dem at drikke alkohol, så gør de det alligevel også i folkeskolealderen. Men hvis vi kan udskyde det, altså hvis vi for 80% kan gøre det 80% senere, så er meget vundet. Så måske kan vi også tænke det ind i vores beskyttelse af børn i forhold til teknologien og porno for eksempel. Altså, hvis vi kan gøre det lettere for skolerne at lave sikkert udstyr, hvis vi kan gøre det lettere for kommunerne at leve op til deres forpligtelser i forhold til beskyttelse af børns ret til ikke at få spredt deres personlige data. Jeg tror, at ham der konsulenten, eller hvad han var fra datasynet, sagde, at der er jo ikke noget, der giver kommunerne ret til at spare penge ved at købe Chromebooks eller andet gratis, der er aldrig noget, der er gratis i den her verden, gratis udstyr, ved så til gengæld at krænke børns ret i forhold til beskyttelse af deres personlige data. Det kan man ikke. Det må man ikke. Så de skal også ligesom tage sig lidt sammen. Men det fremgår jo typisk ikke af den sag, der ryger til kommunalbestyrelsen, at nu for øvrigt, så er der lige den her risiko for at krænke børns data, når man siger Chromebooks. Skal vi ikke give dem nogle iPads eller et eller andet? Det er jo bare fint. Og det er desuden billigt. Det er jo det, der står i sagen. Ikke? Så der er også noget bevidsthed der på sådan en bredere samfundsmæssigt politisk niveau, som skal på plads. Og jeg tror, at kommunerne derfor kan gøre mere. De er også godt i børnehave, hvad det her angår, må man bare sige. Ikke? Det er så tydeligt, at de bliver spillet af tech-giganterne, der kommer med I have an offer you can't refuse. Altså, det er simpelthen for godt til at være sandt. Men så er det måske for godt til at være sandt. Ikke? Så det skal man nok lige tænke lidt over. Tak. Og så var der også lige et
Ja, vores rapport den udkommer i slutningen af oktober, lige starten af november, hvor vi også har en konference her på Christiansborg den 11.11. Så den kommer lige lidt før, end vi kommer med konferencen, hvor der er rigtig meget mere end det, jeg lige har givet udtryk for her. Og den undersøgelse, som der meget typisk bliver refereret til, det er den fra 2006, der fortæller, at unge godt kan skelne. Men 2006 og 2021, vi er lidt langt herfra nu, og nogle af vores tal understøtter det, men der er altså rigtig mange tal, der ligesom er lidt uenige med noget af det, du sagde, Rasmus, for eksempel. Ikke? Så ja, så der er nogle spændende tal at dykke ned i for alle parter. Jeg tror bare, at det stadigvæk er en del af løsningen. Det er bare det, jeg vil sige, tror jeg. Altså, hvis vi kan skærpe unges bevidsthed om at lægge det fra sig, fordi de siger, at det er ikke for mig, så er vi jo rigtig langt. Altså, så løser... Ja, det tror jeg. Ja, og tak. Og nu sidder jeg og tripper her, og det er simpelthen, fordi jeg så gerne vil nå et par spørgsmål for salen, og så lover jeg, at jeg rapper hurtigt op til allersidst. Så hvis vi tager to spørgsmål, og så tænker jeg, at... Eller hvor mange er der? Er der tre? Jamen, så lad os tage tre hurtige, så må I love mig ikke at stille alt for lange spørgsmål. Hej, jeg hedder Karin Gårdsted. Jeg er formand for LOK, det er Landsorganisationen af Kvindekrisecentre. Og jeg lytter med stor interesse i dag, fordi jeg mener faktisk, at det vi er på vej ind i nu med børns forbrug af porno, det kan have en stor indflydelse på, hvordan især kvinder bliver behandlet af deres mænd, når de indgår i nogle forhold med hinanden. Det har en kæmpe stor bekymring i forhold til. Jeg er rigtig glad for mig, at du lige nævner, at der i hvert fald er et af de andre lande, fik ikke lige fat på, hvilket det var, men som også ser på det i forhold til vold mod kvinder. Så jeg vil gerne have, at man i hvert fald tager den her facet med i det. Jeg siger ikke, at man kan finde nogen løsning i dag, men man skal bare forstå, at det her også har nogle længerevarende konsekvenser, som vi godt kan have en bekymring for. Tak for ordet. Er det bedre, jeg står for dig? Ja. Hej, Serena Vest. Jeg sidder i Børns Vilkår. Og når de ikke vil snakke med deres lærer, eller deres forældre, eller deres kammerater, så ringer de jo nogle gange til os i børnetelefonen. Og derfor så oprettede vi også, vi har sådan nogle kategorier, rådgiveren børnetelefonen sidder og tigger af. Og så i 2017, så fandt vi ud af, at vi var simpelthen nødt til at have en kategori, der hed porno, fordi vi simpelthen havde så mange samtaler om det. Og det er, som Kuno siger, det er fordi de er bange, de forstår ikke, hvad der er sket, de har mareridt, og de synes ikke, de kan snakke med nogen om det. Jeg havde så et spørgsmål til Heidi, fordi nu sidder der jo et flertal herinde, ikke? Så hvis du ligesom kunne være hele det flertal for en dag, du kunne ændre altså én lov, og du må ikke slukke for internettet, men du kunne ændre én ting på lovgivningsniveau, hvad skulle det så være? Ja, jeg hedder Christine Høj, og jeg er journalist på Udfordringen. Altså nu har jeg jo alt det, jeg er politiker, nu har jeg jo lige fået hørt alt muligt fra de her eksperter. Men er det umiddelbart, at har I nogle tanker om, hvad I måske kunne gøre lovgivningsmæssigt og retningslinjemæssigt? Er det allerede noget, det er noget til nu? Jeg ved godt, det er meget nyt, men hvis der er et eller andet, jeg har i tankerne, så vil jeg gerne høre om det. Tak. Ja, tak for spørgsmålene, og der var noget til dig, Heidi, og så var der til noget til os politikere, og der tænker jeg, det må vi tage efterfølgende hver især, og det er sikkert, hvor der er flere, der gerne vil svare på, men du får ordet, Heidi. Jamen tak for det. Et ønske. Hold op. Altså, nu har jeg har et kæmpestort internationalt netværk. Jeg har, du ved, også herhjemme har jeg et netværk. Jeg har tilgang til rigtig mange cases. Jeg har selv børn, der har oplevet forskellige ting, og nu har jeg også børnebørn. Og jeg har simpelthen sat mig for, at det må være sådan, at man skal kunne vokse op og have en pornofri barndom, i det mindste. Og der tror jeg simpelthen, at det er et stort ønske, at der bliver fundet på en lovgivning, der begrænser deres adgang til pornoen. Med alt det, vi har fået i spil her, og finder ud af en eller anden model. Og vi kan høre på Mia, der er andre lande, der er i gang, og der er faktisk rigtig mange løsninger allerede derude, der er sparket i gang. Jeg tror ikke på, at det er umuligt, når vi har kunne opfinde internettet, som det ser ud i dag, så kan vi sørme også finde på noget, der ligesom skal beskytte vores børn noget bedre. Og jeg tror, mange af os ikke tror på, at det er så alvorligt et problem,
Men det er det altså, og det er ikke kun de sårbare og de svage ressourcer osv. Det er et meget større problem, end vi går og tror. Og jeg har dykket fingrene ned i det så mange år, så jeg ved, at det er alvorligt, og det er bekymrende. Så noget lovgivning på området, der kan forhindre, at de får adgang, sådan at vi kan skubbe den der grænse, som Rasmus han også snakkede om, ikke? Så vi skubber den. Vi er ikke ude på at sige forbyde porno eller noget som helst, men vi er nødt til at beskytte vores børn. Og det her, det griber ind i så mange områder, så I ikke drømmer om det, at de har den her adgang til pornoen. Selvværd med sig selv, relationer på længere sigt, rigtig, rigtig mange ting. Kvindevold, som vi har hørt om der fra LOKK, ikke? Hvor jeg har det i min egen praksis, hvor jeg kan se, at der er vold i parforhold, hvor pornoen er en driv. Så begrænsning til børn er... Og med det sidste svar, så er tiden... rent faktisk gået, og jeg vil gerne sige rigtig mange tak for et meget udbytteri par timer her fra jer. Det er fantastisk at høre alt det, I har på hjertet, og alt den viden, I sidder inde med. Og jeg har siddet og skrevet en masse noter ned, og også nogle ting, jeg vil have sagt, og det bliver der ikke tid til. Men jeg synes, et spørgsmål, der blev stillet, som ramte mig, det var, da du, Kuno, sagde, hvor går man hen som barn? Og det er jo i virkeligheden det, som I alle sammen jo har siddet i talesat vigtigheden af, at vi også gør os nogle tanker om det, den åbne dør til forældrene og alle de ting. Men i hvert fald på ligestillingsudvalgets vegne vil jeg gerne sige tusind tak. Og så håber jeg, at det her det får sat gang i en videre proces politisk, som gør, at vi også kommer med noget af det, som I efterspørger. Så tak for i dag, og fortsat god dag.